Det jeg så vil bruge den næste tid på, det er at fortælle sådan lidt generelt om sklerose, skleroseårsager, sklerosebehandling og prøve at få lagt sådan et fundament til at gå videre og så bruge den sidste halvdel af tiden eller så på at snakke om, om stamceller og hvad det nu er for noget, og om det overhovedet kan bruges til sklerosebehandling, hvor vi egentlig står omkring det. Sklerose, det er en sygdom, som rammer i vores hjerne og rygmarv. Det er der centralnervesystemet, det vil sige vores synsnerve, storhjerne, lillehjerne, noget der er hjernestammen og rygmarven. Og når der er noget i det system, der ikke fungerer, når de signaler ikke kommer igennem, jamen, så er det, man får sklerose-symptomer i en eller anden grad. Og det kan være meget forskelligartede symptomer, man kommer, helt afhængig af, om det er noget, der sætter sig ned i rygmarven, hvor det nederste del typisk vil kunne give problemer med vandladning, problemer med kræfterne i benene og gangen, eller om det er noget, der sidder i synsnerven, hvor det giver synsproblemer, eller lillehjernen, hvor man får balancebesvær, eller i storhjernen, hvor der meget ofte egentlig ikke rigtig er så meget at mærke, men hvor man måske på sigt kan få nogle problemer med hukommelse og koncentration ud af det. Sklerose, det er sådan lidt efter, hvordan man tager det, en eller ret hyppig sygdom, eller en ikke videre almindelig sygdom. Den ligger der, hvor man kan sige, at det er jo heldigvis sådan, så de fleste mennesker får ikke sklerose. Men i og med, at det er en sygdom, som man har i rigtig, rigtig mange år, så selvom det måske kun er ganske få, der kommer et eller andet sted omkring 500 nye tilfælde i Danmark om året, så er det alligevel sådan, at når det er med en sygdom, man lever med i 20, 30, 40, 50 eller flere år, så samler der sig jo mange sammen hen ad vejen, og det bliver jo sådan, at vi i dag regner med, at der er omkring 12.500 her i Danmark, som har sklerose. Og det er sådan, at som det er i øjeblikket, der er der næsten dobbelt så mange kvinder som mænd, der har sklerose. Det er en sygdom, der rammer kvinder oftere end mænd. Og der kommer flere og flere med sklerose, og det gør der af flere forskellige grunde. Den kedelige grund, det er, fordi der er flere, der får sklerose, specielt kvinder er der flere af, som får sklerose. Og den gode grund til, at der kommer flere, det er, at man lever simpelthen længere med sygdommen. Vi er blevet bedre til at behandle den, og vi er blevet bedre til at behandle de komplikationer, der kan komme til sygdommen, hvis man har haft den i mange år. Typisk så er det en sygdom, der rammer unge mennesker. I gennemsnit er man omkring 30, når man får sygdommen første gang. Men i sjældne tilfælde, så er det helt små børn, der får det, eller meget gamle mennesker, der får det. Men typisk, hvis man får sygdommen, så har man fået det et eller andet sted i 20-50 års alderen. Der kommer flere med sklerose i Danmark, og det lidt underlige, det er, at hvis man kigger på sådan en kurve her, der går fra 1950 og frem til 2000, så for de blå her, mændene, der er risikoen stort set den samme over tid, eller var måske endda lidt højere i starten af 50'erne, end den blev senere. Der er ikke rigtig nogen forskel over tid her. Men for kvinder, der er det specielt siden 1970'erne støt og roligt kommet flere og flere med sklerose. Og det er jo lidt underligt, fordi vi taler om, at sklerose er en sygdom, som er sådan ret kompleks i måden, den opstår på. Der er noget arvelighed i det, der er nogle miljøfaktorer af en eller anden art, som spiller ind. Og arvelige forhold, de kan i hvert fald ikke virke over så kort tid. Så det må være en eller anden form for miljøfaktor, der spiller ind, og man ved ikke, hvad det er. Man har gættet på mange ting. En meget populær teori, det er, at det har noget med rygning at gøre. En anden populær teori, det er, at der er noget at gøre med, hvor gammel man er, når man får sit første barn. Kurven for alderen, når vi er første fødsel, den passer stort set med den kurve her for, hvor meget sklerose der er hos kvinder. Men man ved ikke med sikkerhed, hvorfor det er, og der er mange andre bud på det. Nogle har gættet på, at det kunne være hårfarvemidler og 117 andre ting, men det korte eller lange, man ved det ikke, men der bliver bare flere kvinder med sklerose. Og det gør der de fleste steder i verden. Der er nogle enkelte steder i verden, hvor man ikke kan påvise det, og der tror vi herhjemme, at det måske skyldes, at registrene ikke er lige så gode som de registre, vi har i Danmark. Mens svenskerne, som er et af de steder, hvor man ikke kan finde, der er helt overbevist om, at det er fordi svensker er anderledes end alle andre. Så det kan vi have nogle hyggelige diskussioner om indbyrdes ved vores møder. Men hvad får man sklerose af? Jeg sagde, at det er en ret kompleks ting. Der er et eller andet i vores miljøforhold, der spiller ind. Hvordan ved vi det? Jamen det ved vi, fordi
Man har undersøgt folk, der er emigreret fra et land til et andet, og der kan man se, at der sker noget med risikoen for at få sklerose afhængig af, hvor man vokser op henne. Det er sådan, at i barneårene, der ser der ud til at ske et eller andet, som låser skleroserisikoen til en vis grad fast for resten af livet. Sådan, at hvis man flytter fra et område i verden, hvor der er meget sklerose, det kunne være et sted i Nordeuropa, det kunne være Danmark, til et sted i verden, hvor der er meget lidt sklerose, Centralafrika eller Mellemøsten, jamen så ændrer risikoen for at få sklerose sig, sådan som man, hvis man flytter i barneårene, adapterer til den risiko, der er det sted, man flytter hen. Men hvis man er blevet voksen, så bevarer man den risiko, som man har fra det sted, hvor man er vokset op. Og der er ikke rigtig nogen, der ved med sikkerhed, hvad det er for nogle faktorer, men det siger noget om, at der er noget i vores leveforhold, som gør sig gældende. Og i og med, at de steder, hvor der er mindre sklerose, der har man et dejligt klima med masser af sollys, som gør, at man danner meget D-vitamin, så har man nogle idéer om, at D-vitaminmangel og måske direkte klimaforhold eller lys kunne beskytte mod sklerose. D-vitaminmangel er i hvert fald noget, man kan se er forbundet med en øget risiko for at få sklerose, men ikke ret meget øget. Selvom man har D-vitaminmangel en periode af sit liv, så gør det ikke særlig meget for risikoen for at få sklerose, men det rykker den en lille smule opad. Og der er mange andre ting. Kost for eksempel er meget populært at spekulere. Betyder kosten ikke noget? Jo, det kan godt være, men hvis man ser på børn, der er adopteret ind i sklerosefamilier fra ikke-sklerosefamilier, så får de aldrig nogen høj risiko for at få sklerose, selvom de vokser op i en sklerosefamilie. Så det er ikke kosten i sig selv, der rykker frygtelig meget i det i hvert fald. Og omvendt, hvis man er født i en familie, hvor der er sklerose, og dermed burde have en lidt højere risiko for at få sklerose, og bliver adopteret ud af familien og ind i en familie, hvor der ikke er sklerose, så bliver man ikke beskyttet i nævneværdig grad. Så der er altså et eller andet, hvor arv og miljø spiller sammen her. Og vi kender ikke faktorerne. Der er ikke en enkelt faktor, der betyder så meget, så vi kan bruge det til noget. Rygning er en af de ting, som også spiller ind. Rygning er klart en faktor, som øger risikoen for at få sklerose, og nok også for at få et mere hurtigt sygdomsforløb. Men det betyder ikke så frygtelig meget. Ryger har måske dobbelt så stor risiko for at få sklerose, som ikke ryger. Men når vi ser på, hvor sjældent sygdommen trods alt, så betyder en fordobling af risikoen jo stadigvæk ikke, at man har nogen ret stor risiko for at få sygdommen. Men det siger bare noget om, at det nok også er en af de ting, der spiller ind. Stress måske også, muligvis et eller andet i kosten, selvom det ikke er nogen vigtig faktor. Så der er meget, der spiller ind her. Infektioner, for eksempel et virus, der hedder Epstein-Barr-virus, spiller formentlig også ind på en eller anden måde. Stort set alle, der har sklerose, har den virus i kroppen, der har været smittet med den. Men det har en 5-96% af alle andre danskere også. Så den lille forskel i, hvor meget Epstein-Barr-virus man har været udsat for, kan heller ikke forklare sygdommen som sådan. Men det er måske en af mange ting, der skal være til stede, for at sygdommen kan udløses. Så miljøfaktorer betyder helt bestemt noget, men vi kan ikke pege på en enkelt miljøfaktor, som er særlig vigtig. Det samme med arvelighed. Der er en lidt højere forekomst af sklerose i familier, hvor der er sklerose. Men det betyder ikke, at det er sådan, så det er en arvelig sygdom af den slags, som vi kan teste for, hvor arv virkelig betyder meget. Det er måske en 10-15% af alle med sklerose, som har en slægtning, hvis vi går ud og tager onkler og tanter og fætter og kusiner med, som har sklerose. Men der er også omvendt, der er altså også en 85% eller så, hvor der ikke er nogen i den nærmeste familie, der har sklerose. Så der er ikke ret meget arv i det. Enæggede tvillinger, der er det sådan, at hvis den ene har sklerose, så er der en ret høj risiko for den anden også for sklerose. Men det er stadigvæk meget mere sandsynligt, at man bliver ved med at være rask. Og så er der måske en lidt øget forekomst af nogle andre former for immunsygdomme, ledegigt, forskellige andre ting i familien, hvis der er sklerose i familien, som siger et eller andet om, at det her arvelighed, der er, det har måske noget med vores immunsystem at gøre. Men igen, de sammenhænge, der er, de er svage. Der er ikke nogen enkelte gener, vi kan teste og sige, du får sklerose, du får ikke sklerose, du får sklerose, du får ikke sklerose. Det kan ikke lade sig gøre, fordi de sammenhænge, der er, de er for svage, selvom vi kan påvise dem statistisk.
Men vi har så vores immunsystem. Der er et eller andet i vores immunsystem, som udløser sygdommen, og vi ved, at ved at behandle med medicin, der påvirker immunsystemet, kan vi også påvirke sygdomsforløbet, og vi kan særligt påvirke det, hvis vi kommer i gang med behandling meget tidligt i forløbet. Sent i forløbet, der er der nogle kæmpe diskussioner om, hvorvidt det overhovedet er en immunafhængig sygdom. Der er stadigvæk nogen, der mener, at alt, hvad vi ser omkring immunsystemet ved sklerose, det er egentlig bare pynt på en sygdom, som slet ikke har noget med immunsystemet at gøre, og det er fuldstændig ligegyldigt, hvad vi giver immunbehandling. De kan ikke bevise, at de har ret, og vi kan heller ikke bevise, at de tager fejl. Det er noget, som vil vise sig hen ad vejen, når vi ser om folk, der er kommet i meget effektiv behandling, meget tidligt i forløbet, som gruppe viser sig at have et umådeligt mildt sygdomsforløb. Det håber vi er tilfældet, men det kan vi først svare på om 10, 20, 30 år måske. Men det håber vi er tilfældet, men vi kan ikke give nogen garantier for, at vi har ret, når vi siger, at det er en immunsygdom, men vi tror meget stærkt på det. Miljøfaktorer er, som jeg sagde, også noget, der er vigtigt at arbejde med at prøve at få afdækket. Vi kender ikke med sikkerhed alle miljøfaktorer, men vi kender nogen, som muligvis betyder noget. D-vitamin, det er helt klart den, der er mest i vælten lige i øjeblikket. Det får D-vitaminmangel for skyld for stort set alle dårligdomme her i livet. Det får skyld for, at vi får hjertesygdomme, det får skyld for, at vi får kræft, det får skyld for, at vi får sklerose og sukkersyge og en hel masse andet. Og det er da også muligt, at det er rigtigt. Det er også muligt, at man ved at tage meget store doser af D-vitamin kan dæmpe sklerose. Men de undersøgelser, der er lavet indtil videre, har bare ikke tydet på, at det er nogen mirakelkur. Det udelukker ikke, at der kan være en vis effekt, men mirakelkur, det er det desværre ikke. Men kunne vi få styr på alle miljøfaktorerne, hvis man kunne gå ind og finde alle de ting i vores omgivelser, som er med til at øge risikoen for at få sklerose, så vil man formentlig kunne komme langt med forebyggelse. Fordi der er folk, der har regnet på det og estimerer, at hvis man nu kunne finde alle de ting, der er med til at give sklerose, og kunne eliminere dem fuldstændig fra en befolkning, så ville man formentlig kunne forebygge op mod 80% af alle sklerosetilfælde. Så det ville jo være rigtig flot, hvis man kunne det. Problemet er bare, at vi kender dem ikke, så vi ved ikke præcis, hvad vi skal forebygge imod. Men man kan sige, at forebyggelse af D-vitaminmangel er nok det, som vil være mest rationelt at gå efter. Rygning, der bliver færre og færre, der ryger, og det burde måske også kunne spille ind på længere sigt. Men hver for sig betyder de her faktorer ikke så frygtelig meget. Så der er altså noget andet, som vi bare ikke har fået styr på endnu. Men årsagerne til sklerose, hvorfor får man sygdommen? Jamen det er altså et samspil mellem, at man bliver udsat for et eller andet i sine omgivelser. Og det er ikke bare én ting, det er mange forskellige uheldige påvirkninger, måske endda i en bestemt rækkefølge. Og de ting bliver masser af mennesker udsat for, regner vi med. Så der skal noget andet til. Man skal være sårbar. Man skal af arvelige grunde være sårbar. Sådan så de her ting her, som masser af mennesker bliver udsat for, udspiller sig på en arvelig baggrund, hvor man ligger tættere på en tærskel for at få udløst sygdommen. Så det vi forestiller os, det er simpelthen, at vi arveligt set er udstyret med en eller anden tærskel for at få sklerose. Nogen har en lav tærskel, der skal ikke ret mange uheldige påvirkninger til, før man kommer op over tærskelen og sygdommen bliver udløst. Andre har en tårnhøj tærskel, og selvom de bliver udsat for det samme, så er der langt op til tærskelen for, hvornår der sker noget. Og det vi regner med, det er, at de genetiske eller arvelige faktorer, der er betydning, påvirker i meget høj grad vores immunsystem. Og det, de gør, det er nok langt hen ad vejen, at de giver folk, der har øget risiko for at få sklerose, et rigtig godt immunsystem. Det er noget, vi ofte snakker om læger imellem, at når vi har folk, der kommer ind og har haft deres første skleroseangreb, så snakker vi med dem om, har de fejlet noget? Nej, aldrig. Influenza? Stort set aldrig. Forkølet? Nej. Mange mennesker med sklerose har nogle super gode immunforsvar, og de er måske lige præcis wired sådan, så hvis man forestiller sig, at man vokser op i en stenalderverden med masser af snavs og skidt og bakterier og ting og sager, hvor en stor del af stenalderstammen dør i 10-5-10 års alderen eller inden af infektioner, så er det godt at have et stærkt immunsystem. Og at det stærke immunsystem så indebærer en ganske lille risiko for, at hvis man blev 30 eller 40 år, så ville man have fået sklerose. Det betyder ingenting, fordi i stedet der var man død, når man blev 30 eller 40, eller var i hvert fald en olding. Så det vil sige, at det tryk, der er ligget på i vores udvikling for at få et stærkt immunsystem, har overhovedet ikke taget højde for, at
prisen for det kan så måske være, at man så kan få nogle sygdomme, som for eksempel sukkersyge, leddegigt, sklerose og forskellige andre ting. Så det er en, der hvor man kan sige, at genetikken er ikke en genetik, hvor man er en negativ variant. Tværtimod, så er det noget, mange gange noget, som har været positivt at have op igennem udviklingshistorien, som har beskyttet mod andre ting. Men så får det altså en, eller kan det få en pris, hvis man er uheldig, at man bliver udsat for nogle miljøforhold, der kan udløse noget. Og så er vi over i, at så er det igen immunsystem, vi taler om. Og at de arvelige faktorer, vi kender, der har med sklerose at gøre, der er der en rigtig stor del af dem, som vi kan se faktisk påvirker vores immunsystems måde at virke på. Og en ganske pudsig ting, det er faktisk, at en af de arvelige faktorer, som betyder en ganske lille smule for at få sklerose, lige præcis den arvelige variant, som øger risikoen for at få sklerose, nedsætter risikoen for at dø, hvis man har fået AIDS og lever i Afrika. Så det er en helt klart tegn på, at det er en beskyttende effekt i nogle miljøer, men en ikke beskyttende effekt i andre miljøer. Ganske pudsigt. Men i hvert fald i det samspil her mellem vores genetik og vores miljøforhold, og hvordan vores immunsystem ligger, der har vi altså de her ting, som spiller sammen og afgør, om vi kan gå hen og få sklerose af det eller ej. Men det er mange ting, der skal falde sammen på uheldig vis, og det, at det er mange ting, der skal falde sammen på uheldig vis, er formentlig også forklaringen på, at selv enæggede tvillinger, som er genetisk meget, meget ens. Der er det alligevel sådan, at hvis den ene har sklerose, er det stadigvæk kun i måske en fjerdedel af tilfældene, at den anden også rent faktisk får det, fordi det er ikke sikkert, at man bliver udsat for de her ting her på den rigtige måde eller den forkerte måde, man så må sige. Hvad er det så, der går galt, hvis man får sklerose? Ja, det foregår i centralnervesystemet. Det er en rigtig kompleks måde, sygdommen bliver udviklet på. Det har et eller andet med vores immunsystem at gøre, og der er noget at gøre med vores nerveceller. Nervecellerne, de har en cellekerne. De har en lang ledning, der hedder et axon. Det sender et elektrisk signal videre over til en anden nervecelle, som man skal forestille sig ligger her. De her nerveceller, de har et isolerende fedtlag på sig, som hedder myelin. Og det myelin, det bliver beskadiget, når man får en form for nervebetændelse ved sklerose. Der sker simpelthen det, at vores immunsystem går ind og primært ødelægger det her isolerende myelinlag på nervefibrene. Og da det her, der ligger inde under aksonet, er en slags elektrisk ledning, når man så ødelægger isoleringen, så virker ledningen dårligt. Så får vi ikke signaler fra et sted i vores nervesystem til et andet sted. Og så får vi de gener, som man får ved sklerosen, som kunne være sløret syn, dobbeltsyn, balancebesvær, gangbesvær og hvad det nu er alt sammen. Og det er altså simpelthen de her ganske fine lag af isolerende myelin, som bliver beskadiget ved sygdommen. Og når vi får det, så er det altså sådan, at for eksempel, hvis vi skal have et signal op fra hjernen og helt ned til rygmarven, og der er et eller andet sted i den her lange ledning, der kan være en nervecelle heroppe, som sender en 50-60 cm lang brøkdel af en millimeter tynd ledning ned her. Hvis der er et eller andet sted i hele det her forløb, kommer en skleroseforandring, en sklerosear, så er det ved, at vi ikke kan få signalerne igennem. Så hjernen virker fint, og rygmarven hernede virker fint, men ledningen er beskadiget. Og når ledningen er beskadiget, så kommer signalerne altså ikke ordentligt igennem. Og det vi mener sker, det er, at vi får en reaktion, hvor vi har nogle af vores immunforsvars elementer, som bliver aktiveret på en forkert måde. De cirkulerer normalt ude i vores blod, og normalt kommer de ikke ind i hjernen, men med en fejl kommer de her celler ind igennem hjernen, igennem det, der er blevet hjernebarrieren, og bliver aktive herinde og ødelægger så det her isolerende myelin, der er på aksonerne, de elektriske ledninger. Og så er det, vi får sklerosegenerne ud af det. Tegnet sådan lidt skematisk op. Nogle af jer har måske set det her før. Jeg er ikke så fantasifuld til at lave nye tegneserier hver gang, men hvad hedder det? Det handler om, det er altså, at vi har nogle nerveceller, som når de skal sige en besked til en anden nervecelle et helt andet sted i nervesystemet, sender et elektrisk signal igennem den her nervefiber. Og det går fint og godt, der er isolering på, så der skal ikke ret meget til for at få en elektrisk impuls til at gå lynhurtigt herfra hertil og fortælle den anden nervecelle her, at den skal sætte et eller andet i gang. Når vi så får den her form for nervebetændelse, så sker der altså det, at der kommer nogle betændelsesceller ind
ud fra blodet. De vandrer ind, over, ind fra blodbanen ind i nervesystemet og lejer sig omkring de her nervefibre. Det er ikke sikkert, der sker nogen skade, men hvis der kommer en for kraftig aktivering af de her, så sker der det, at det her isolerende fedtlag det bliver ødelagt. Den celle, som har lavet fedtlaget, som hedder en oligodendrocyt, den er der stadigvæk. Men det her isolering er lavet, det vil sige, at hvis der kommer en elektrisk impuls herfra, som løber igennem, så risikerer vi, at den ikke kan komme igennem her, eller hvis den kommer igennem, kommer den for svagt igennem eller for langsomt igennem. Så det her system bliver forstyrret. Det er altså sådan, at hvis man nu forestiller sig, at man skulle behandle på sklerose, så kunne man gøre det, at man gav en behandling, som sørgede for, at der kom færre af de her celler ind i nervesystemet, eller slet ingen celler ind i nervesystemet. Det er det, nogle af vores behandlinger gør. Eller man kunne forestille sig, at man i stedet for sådan nogle højrøde, aggressive celler, fik dæmpet dem en lille smule, så måske selvom der kom nogle stykker ind af dem, så var de alligevel ændret lidt, så de ikke var lige så aktive. Så ville man også godt kunne tåle at have nogle af dem herinde, uden der egentlig skete nogen skade. Men i hvert fald, skaden kan ske, og hvis der er alt for meget aktivitet, så kan de også komme til at ødelægge de her celler, som har lavet det her beskyttende myelinlag, og så er vi der, hvor så er tingene blevet endnu mere forstyrret. Og hvis der er rigtig meget ødelæggelse, så kan man også risikere, at selve nervefiberen bliver ødelagt, fordi de her celler er alt for kraftigt aktiveret. Det sker bestemt ikke altid, men det sker nogle gange, at selve nervefiberne forsvinder. Og så er vi i en situation, hvor vi slet ikke har nogen mulighed for at få signal herfra og hertil længere. Heldigvis så er der mulighed for, at det her kan reparere sig selv, fordi det er sådan, at når de her celler har været aktive lidt tid, så bliver de trætte, eller der kommer nogle andre ind, som dæmper den ned og siger, at nu må det være nok. Og når det sker, så er der måske kun nogle få af cellerne tilbage, og de kan måske oven i købet være med til at lave noget oprydning efter det ravage, de har lavet, så der bliver ryddet op, og det, der var ødelagt herinde, bliver repareret lidt. Og der er et potentiale for, at man kan reparere sådan nogle nervefibre isolering, så længe der er nervefibre til stede. Og det er et af de steder, hvor man har talt meget om, at hvis man nu kunne fremme det med for eksempel at få nogle celler, for eksempel de her stamceller, som vi kommer til at tale mere om, for dem til at komme ind, så kunne de måske også være med til at reparere her. Men det er vigtigt at huske, at der er altså også nogle celler herinde, her, som allerede har en tanke om, at de kunne godt tænke sig at ødelægge det, der er herinde, hvis de bliver flere eller hvis de er aktiveret. Så der er ikke sådan fuldstændig fred og ro. Men vi har i hvert fald et system her, hvor det har en tendens til at falde lidt til ro igen, og hvor der er potentiale for, at tingene kan blive repareret. Og selvom den her celle, der lå herop før, er forsvundet, så har vi faktisk nogle reserveceller, som stille og roligt kan vandre ind og finde ud af, at hov, der foregik noget. Så nu har vi pludselig en ny af de her celler, som laver isoleringen, som kan skyde ud og sige, hov, der er en nervefiber her, der ikke har isolering på. Og så kan den godt finde på at lave noget nyt myelin her, som måske er lidt tyndere end det, der var der i forvejen, men faktisk er en udmærket reparation. Og så er vi næsten tilbage, hvor vi var i et system, der egentlig godt kan fungere ganske udmærket, men er en lille smule tyndere og måske lidt mere sårbart, end det var før. Så der er et potentiale for, at vi kan få repareret det her. Og så er jeg tilbage i noget, der egentlig fungerer meget fint. Men der kan jo så desværre ske det, at vi får et nyt sygdomsangreb, og så forsvinder det her myelin igen, og måske forsvinder den her oligodendrocyt oven i købet en gang til, og med tiden er det måske sådan, så potentialet for, at vi kan reparere, bliver dårligere. Det er heldigvis også sådan, at selvom vi ikke får en reparation, så kan der godt ske det, at den her nervefiber kan begynde at fungere igen, fordi den kan populært sagt sætte lidt mere gas på, den kan sætte lidt mere strøm på, hvor man måske før brugte en bestemt mængde strøm med en bestemt spænding for at komme igennem her, så kan man skrue lidt op for strømmen i det her område, der ikke rigtig fungerer, så kan man alligevel få signaler igennem. Og det kan også komme til at fungere ganske udmærket til daglig brug. Problemet er, at det koster lidt mere energi, og samtidig er der også det, når vi skruer op for strømmen, så øger vi risikoen for, at den der strøm hopper over på nogle nabofibre, som ikke skulle have været aktiveret. Og det gør, tror vi, at nogle gange kan man for eksempel få sådan nogle anfaldsfænomener med anfaldsvise smerter eller anfaldsvise neurologiske problemer, som ikke er epilepsi, men nogle gange mistolkes som epilepsi. Og det tror vi simpelthen er fordi, man skruer op for strømmen i de her områder, så tingene kan hoppe for meget. Der er specielt nogle former for ansigtssmerter, hvor vi er ret overbevist om, at det er det, der er problemet. Og det behandles med epilepsimedicin, selvom det ikke er epilepsi. Et andet problem, det er, at det her koster noget energi,
Og der er nogen, der mener, at årsagen til, at man nogle gange har fremadskridende sygdom sent i skleroseforløbet, det faktisk er, at det her øget energiforbrug belaster de her nerveceller så meget, så de ikke kan følge med længere, og til sidst går til grunde, fordi de bliver stresset for hårdt. Jeg skulle arbejde for meget med hele tiden at sende strøm igennem, så nogle områder her, der ikke fungerer optimalt. Det er meget omdiskuteret, hvor meget det betyder, men der er nogen, der mener, at det er en meget, meget vigtig del af sklerosen, at det sker. Så i hvert fald, der er den her risiko for, at systemet måske på lang sigt kan gå til grunde, fordi man stresser det. Sådan. Så det er sådan baggrunden for, at man udvikler generne, altså at man simpelthen får nogle skader på nervefibrene, enten kun isoleringen eller også på selve nervefiberen, og med potentiale for, at det hele kan hele op igen. Og når vi så ser på, hvordan sygdommen udvikler sig, så deler vi groft set sygdommen op i to former. Vi taler om det, der er attakvise skleroseformer, og det, der er ikke attakvise skleroseformer. Attakker, det er det, som de fleste starter med at have. Det er det, som man typisk får måske et eller andet sted omkring 30-årsalderen. Man får et eller andet, f.eks. en synsnervebetændelse, eller nogle føleforstyrrelser i et ben, eller noget gangbesvær eller balancebesvær. Og det kommer hurtigt over timer, dage eller en uges tid, og er i en eller anden grad noget, der generer, og i måske nogle få uger, så bliver det bedre igen, måske endda helt perfekt igen, eller der bliver en lille smule restsymptomer, hvor så sker der ikke noget i måneder eller år, eller måske endda over 10, og så kommer der et nyt angreb, og måske en komplet opheling, eller måske lidt restsymptomer. Men det er det, vi kalder attakvis sklerose. Det er den måde, omkring 85% af alle starter med at have sklerose på. De sidste 15% starter med at have det, der hedder primær progressiv sklerose, som udvikler sig langsomt og snigende over mange, mange år. Typisk starter med nogle problemer med det ene ben, og så stille og roligt bliver værre, og så kommer der lidt i det andet ben, og så kan det måske gå op i armen. Men det går langsomt, det går i meget forskellig hastighed. Hos nogen går det i stå i perioder, og hos nogen kan der som end også komme et enkelt attak et eller andet sted i det forløb. Det er op mod en tredjedel, som selvom det er noget, der er startet som noget primært progressivt, alligevel på et eller andet tidspunkt i forløbet får et attak. Og det bliver det ikke til attakvis sklerose af, men det gør muligvis, at det alligevel er noget, som vi om 5 eller 10 år vil sige, at det skal behandles anderledes. Vi ved det ikke i dag. Men i hvert fald, der kan ses attakker her. Og der kan man så sige, der skulle man måske så formelt sige, at så, hvis der er primært progressiv sklerose, men der også er attakker, så skulle de måske rykkes over i det, vi kalder attakvise former. Det er det bare ikke været fra start, så det gør vi ikke i dag. Så kan man have sekundær progressiv sklerose. Det er mennesker, der starter med at have attakvis sklerose, og så på et tidspunkt begynder at få noget, hvor det går ganske langsomt ned ad bakke, uden der egentlig er attakker, som herover eller hvor der måske kommer et attack ind imellem, men hvor man bliver nogenlunde lige så god, som man var før. Og begge de her to kalder vi sekundær progressiv sklerose. Men den her med overlejrede attacker har vi sådan en tendens til at sige, at den er nok nemmere at behandle end denne her, selvom der egentlig ikke er frygtelig meget grundlag for at sige, at der nu også er den forskel. Men i hvert fald, vi taler om attackvise former og ikke attackvise former. De attakvise former har vi en del behandling for, og specielt ren attakvis sklerose kan vi gøre en del ved behandlingsmæssigt i dag. Det er sådan, at hvis man ser på, hvad der er forskellen på de forskellige former, så er det ikke kun sygdomsforløbet, der er meget forskelligt. Det er også, hvis man undersøger hjernen hos folk, der er døde efter at have haft attakvis sklerose og progressiv sklerose, så ser det meget forskelligt ud. Dem, der har haft attakvis sklerose og så er døde, typisk er noget helt andet, så er det sådan, at der kan man se de her hvide pletter. Det er de områder i et stykke af hjernen, som er sygt hos en person, der har haft attakvis sklerose. Så kan man se nogle meget velafgrænsede områder, som er typiske skleroseområder. Og det er områder, der svarer til det, vi også kan se på scanninger, og som er sådan rimelig velafgrænset. Men mellem de der meget tydelige områder, der ser man ikke rigtig noget. Der er hjernen, når man kigger i den i et mikroskop, den er faktisk sund og rask at se på. Hvis man ser på fremadskridende sklerose, det er for eksempel sekundær progressiv, men også primær progressiv sklerose, så bare på farven her kan man se, der er det lidt anderledes. Der er stadigvæk de her grønne pletter, som svarer til det, man tydeligt ser på MR-scanninger, men der er også en spredt
rundt omkring hist og pist, ude på overfladen af hjernen, der kan der være nogle steder, hvor der er sygdomstegn. Og det har vist sig, at det faktisk er det, der er hovedforskellen på, om man har fremadskridende sklerose eller takvis sklerose. Det er simpelthen udbredningen af sygdommen. Der er noget mere diffus sygdom i hjernen, hvis man har progressiv sklerose, end hvis man har takvis sklerose. Og vi tror, at det er en af forklaringerne på, at meget af det medicin, der virker godt på atakvis sklerose, virker mindre godt ved progressiv sklerose. Fordi medicinen simpelthen har sværere ved at komme ind i de her områder, der ligger sådan lidt diffust spredt rundt omkring, end i de områder, som ligger meget velafgrænset, og hvor vi tror, at sygdommen faktisk starter ude og kommer ind med blodårene, og så går ind i hjernen. Der tror vi, at det her, der ligger mere spredt, det er mere noget, der ligger og udvikler sig ganske langsomt fra måned til måned eller år til år, uden at det nødvendigvis betyder lige så meget, om der kommer noget nyt ind fra blodet. Og medicinen virker altså bedst på de ting, der foregår i blodet, og i betydelig mindre grad på det, der foregår ind i hjernen. I hvert fald de meget effektive behandlinger, vi har i dag. Så der er formentlig en forskel her. Og der er en anden forskel, det er, at ude på hjernens overflade, det der hedder hjernebarken, der kan man også se, at der sker nogle pudsige ting, når man har progressiv sklerose. Der sker simpelthen det, at vi kan se, at der samler sig nogle af de her betændelsesceller, som hvis man arbejder med det, der ligger dybt i hjernen, så tror vi, det kommer fra blodet. Men hvis man har progressiv sklerose, så noget af det, det ligger og samler sig sammen i hjernehinderne. Og der tror vi, der sker det, at de kan producere nogle skadelige stoffer, som virker på nervecellerne og beskadiger dem, så de måske kan gå til grunde. Og vi har faktisk set i et forsøg, vi har lavet med Tysabri hos progressive patienter, der ser det faktisk ud til, at de her processer kan man måske dæmpe ved at give Tysabri, at de måske alligevel i en eller anden grad er afhængige af hvordan man behandler. Så det er ret spændende, at det her det måske er noget, som alligevel på en eller anden måde er tilgængeligt for behandling, mens der er andre dele af det, der sker ved progressiv sklerose, som er meget sværere at ramme. Men i hvert fald så er der noget optimisme omkring behandlingen af progressiv sklerose i øjeblikket, og der begynder at blive sat temmelig mange behandlingsforsøg op også, og der er flere ting, der ser ud til måske at kunne virke alligevel. Men hvis vi nu ser på forskning i sklerose, hvad er det så, vi ikke ved endnu? Jamen det, vi ikke ved, det er, hvorfor nogle mennesker får sklerose. Det ved vi ikke præcis. Vi ved en hel masse om overordnet set, hvad det er for nogle ting, vi skal lede efter. Vi skal lede efter nogle arvelige forhold. Vi kender også 60-70 forskellige gener, som betyder noget for, om man får sklerose eller ej. Og vi kender også nogle ting i vores omgivelser, som er på en eller anden måde hænger sammen med, om man har øget eller nedsat risiko for at få sygdommen. Men vi kan ikke gå ind og sige, at vi kan stille en profil op, hvor man kan sige hos den enkelte, at du har høj risiko, du har ikke høj risiko, du har høj risiko, du har ikke høj risiko. Så vi ved ikke nok om, hvorfor nogle mennesker får det, og andre ikke får det. Vi ved slet ikke, hvorfor nogen får atakvis, og andre får primær progressiv sklerose. Hos enægget tvillinger kan det være sådan, at den ene har atakvis, og den anden har primær progressiv sklerose. Vi aner simpelthen ikke, hvorfor der er de forskelle. Det er meget, meget mærkeligt. Vi ved heller ikke, hvorfor nogen udvikler et sekundært progressivt sygdomsforløb, efter at have haft et atakvis forløb, mens andre kan have et mildt atakvis forløb i 50 år, som stort set aldrig bliver til noget. Vi ved heller ikke, hvorfor generne er meget forskellige fra person til person. Vi ved ikke, hvorfor nogen kan leve stort set normalt med sklerose uden nogensinde at komme i nærheden af en medicinsk behandling, mens andre, heldigvis få, ligegyldigt hvad vi giver medicin, meget hurtigt bliver alvorligt syge af sygdommen. Så vi ved med andre ord heller ikke, hvorfor behandling ikke virker hos alle. Der er nogle forskelle her, som vi simpelthen forstår for dårligt, og det er jo mange af de her ting her, vi prøver at arbejde med i forskningen. Men vi har trods alt behandlinger i dag. Vi har mange flere behandlinger, end vi havde, da jeg begyndte at arbejde med sklerose for det er mere end 20 år siden nu. Det var meget nemt. Der havde vi binyrebarkhormoner, ikke noget som helst andet til atakbehandling. Alt andet eksisterede ikke. Og i dag der har vi altså faktisk en del forskellige ting at arbejde med. Vi bruger ikke den samme medicin til alle. Vi starter heller ikke behandling på samme måde hos alle. Men der er heldigvis nogle nye ting på vej, og det vil jeg så lige prøve at skitsere op her. Men først lige lidt om, hvornår skal vi egentlig behandle? Hvornår er det rigtige tidspunkt at sætte ind? Vi tror, at behandlingen skal gives så tidligt som muligt. Hvorfor det? Jo, det er altid bedst at forebygge end at helbrede, men hvorfor er det lige, det er det? Det er det, fordi hvis vi nu forestiller os, at vi har sådan et sygdomsforløb, som starter med, at man har en eller anden form for sklerosegenen,
Og så går der nogle år, og der går flere og flere og flere og flere år, og uden behandling udvikler det sig til, at man har den her grad af gener her. Hvis vi nu forestiller os, at man gør, som man havde lidt tendens til at gøre det, de første behandlinger kom, at man siger, ja, men nu må vi lige se, hvad det bliver til. Er det nu også nødvendigt, det her? Og starter lidt senere. Så venter man hertil og siger, ej, nu er det altså nødvendigt. Hvis man så giver en behandling, der måske kan dæmpe sygdommen med en tredjedel, hvad vores gamle behandlinger kan, så kan man måske dæmpe sådan cirka sådan her, at det er mere, den tager halvdelen af sygdomsaktiviteten. Så tager vi halvdelen af aktiviteten herfra, og så når vi til resultat, der hedder, at man er selvfølgelig lavere, end man ellers ville have været, men man er unægteligt også højere, end hvis man slet ikke havde været syg. Hvad sker der så, hvis man behandler på et meget tidligere tidspunkt? Hvis vi nu forestiller os, at man behandler her igen har en sygdom, som er i stand til at dæmpe med 50%, altså tager en behandling, der er i stand til at dæmpe med 50%, der har vi som udgangspunkt meget, meget lidt. Vi dæmper stadigvæk med 50%, men vi når kun herop. Så med den samme behandlingseffekt, så når vi til en meget mildere sygdom, hvis vi starter tidligere, end hvis vi starter sent. Fordi ingen af de her behandlinger, vi har i dag, kan helbrede de gener, man har fået af sygdommen, men de kan dæmpe på sygdommens forløb. Så det er baggrunden for, at vi siger, at vi skal i hvert fald starte tidligt. Vi skal starte så tidligt som muligt, men vi skal selvfølgelig heller ikke behandle folk, hvor vi slet ikke tror, at de her nogensinde bliver til sygdom. Men hvis vi tror, der er en risiko for, at det her kan udvikle sig til noget, så skal vi også gerne starte med noget forebyggende medicin. Så den optimale behandlingsstart, det er så tidligt, som vi kan se, at der er behov for behandling. Og der har vi så for heldigvis mange forskellige behandlinger. Det har udviklet sig rigtig meget. 1970, der var jeg lige ved at skulle starte i børnehaveklasse, så der havde man symptombehandling. Man kunne behandle lidt på spasmer, og man kunne ikke frygte meget andet. Omkring 1980, der var jeg lige ved at skulle starte i gymnasiet, der kom binyrebarkhormonerne, de første binyrebarkhormoner, ind i billedet til behandling af skleroseattakker. Man fandt ud af, at det var egentlig en meget god idé at behandle skleroseattakker. Ikke fordi man troede, man fik et mildere forløb på lang sigt, men fordi man kunne se, at man kunne i hvert fald dæmpe noget på attakkerne, og det var trods alt værd at tage med. Man begyndte at bruge op igennem 80'erne nogle meget kraftige immundæmpende behandlinger med noget mild kemoterapi i forskellige form. Det har man specielt brugt meget i Centraleuropa. Der har aldrig været en stor tradition for det i Danmark, og resultaterne har ikke været frygtelig overbevisende, men noget kan det gøre. Og så her i starten af 90'erne, der skete der pludselig noget. Vi fik beta-interferonbehandling, som bestemt ikke er nogen mirakelkur, men alligevel faktisk har kunnet ændre sig meget på sygdomsforløbene, så i gennemsnit har man nok fået gjort sygdommen til en betydelig mildere sygdom hos mange af dem, der har startet beta-interferon. Specielt dem, der har startet tidligt. Men det har ikke været så frygteligt effektivt, for i gennemsnit tager det trods alt kun cirka en tredjedel af sygdomsaktiviteten. Så der er altså 2/3 tilbage. Og hvis man har et meget mildt forløb, så kan en tredjedel måske faktisk være meget fint. Hvis man ikke har noget særligt mildt forløb, så betyder en tredjedel måske ikke så frygteligt meget alligevel. I midten af 90'erne fik vi et nyt stof, Copaxone eller glatiramer-acetat, som kan det samme som beta-interferon, nemlig tage cirka en tredjedel af sygdommen. Begge dele det er behandlinger, man skal tage som indsprøjtninger i huden, og med lidt varierende bivirkninger, så det var bedre end ingenting. Omkring 2000 fik vi et nyt immundæmpende middel, der hedder mitoxantron eller novantrone. Det er klart bedre end interferon, men desværre er det også en ikke helt mild kemoterapi, som giver en lille risiko for, at man kan få leukemi. Det påvirker hjertet, og det er lidt noget stads, som vi ikke bruger så frygtelig meget i dag. Vi bruger det stadigvæk nogle gange, men vi bruger det ikke nær så meget, som vi brugte for 10 år siden. Fordi i 2005-6 stykker kom Tysabri, som faktisk kan rigtig meget. Det er en antistofbehandling. Det virker knæbelgodt til at forhindre, at immunceller, som gerne vil lave skleroseattakker, kan komme ind i hjernen. Det kan de meget dårligt, når man får Tysabri. Det tager cirka 2/3 af sygdomsaktiviteten, det vil sige klart bedre end den tredjedel, de gamle behandlinger kunne. Desværre så giver det også en lille risiko for alvorlige bivirkninger i form af nogle hjerneinfektioner. Derfor kan det ikke bruges til alle altid. Men det er stadigvæk en rigtig god behandling til mange med attakvis sklerose. Og her for godt et års tid siden fik vi så den første tabletbehandling, som hedder Fingolimod eller Gilenya. Den er bedre end de her nede, nok lidt dårligere end Tysabri, men rimelig nem at have med at gøre. Det er en tabletbehandling. Det betyder ikke, at den er
mindre risikabel end de andre. Der kan stadigvæk godt være alvorlige bivirkninger, men langt de fleste, der får Gilenia, tåler det godt. Men som for de andre ting her, så er det stadigvæk noget, som kun er testet til mennesker med atakvis sklerose. Vi aner simpelthen ikke, om Gilenia virker ved progressiv sklerose, og derfor bruger vi det ikke rigtigt der. I år kommer det til at ske nogle spændende ting. Der er fire nye midler, som er under godkendelse i de europæiske lægemiddelmyndigheder. Vi ved ikke, om de vil godkende dem alle sammen, men firmaerne har i hvert fald søgt om at få lov til at markedsføre de her ting. Og det kan være, at det kommer til at ske allerede i løbet af i år. Tre af dem er tabletbehandlinger, som i varierende grad har effekt. De ligger nok tættere på vores gamle injektionsbehandlinger, end de ligger på Tysabri, men det er i hvert fald en god mulighed for at få nogle nye tabletter på markedet, og vi regner med, at de i hvert fald vil kunne gøre så meget, som at vi slipper for at skulle bruge interferonindsprøjtninger og copaxonindsprøjtninger til folk, som skal starte på dosismedicin i løbet af det kommende års tid eller to. Og formentlig vil også mange af dem, som har fået det i mange år, som har lyst til at prøve en ny behandling, også kunne få mulighed for at prøve en tabletbehandling i stedet for en injektionsbehandling. Så der sker trods alt noget her, og muligvis fire nye behandlinger på et år, det er ikke noget, vi er vant til i hvert fald. Så der sker meget, og der er også flere nye ting under udvikling, men det springende punkt er stadigvæk, der er desværre for lidt til de progressive. Der er ikke nogen af de effektive midler, vi kender, som vi endnu ved rent faktisk kan påvirke progressiv sklerose, men der er forsøg i gang med flere forskellige behandlinger, så om 2, 3, 5 år kan det være, at vi har noget, som kan bruges til både primær og sekundær progressiv sklerose. Der er i hvert fald ting under afprøvning, og det er ikke umuligt, at det vil kunne vise sig at kunne være ganske udmærket. Men behandlingen, det er stadigvæk noget, som er ret individuelt. Vi må tage stilling til, hvad er det for en sygdom, vi har med at gøre. Vi må kigge på, hvad er det for et sygdomsstadie. Er det det, vi kalder et klinisk isoleret syndrom? Det vil sige, det aller første tegn på sygdommen. Nogle af dem sætter vi forebyggende behandling, selvom de kunne måske have haft en synsnervebetændelse og aldrig haft noget som helst andet. Fordi vi kan se på for eksempel scanningerne, at der er en stor risiko for, at der kommer noget på et senere tidspunkt. Så der kan vi sige, der starter vi simpelthen så tidligt, som vi overhovedet kan påvise sygdommen. Nogle starter vi der, hvor vi siger, at der er sikker atakvis sklerose, og så har vi de progressive, sekundær progressive og primær progressive. Der behandler vi sjældnere. Sekundær progressiv behandler vi oftere end primær progressiv. Primær progressiv, der er det sådan lidt, mange steder behandler man slet ikke. Vi gør det en gang imellem, og det er sådan lidt en fingerspidsfornemmelse, om vi synes, at der er et eller andet i scanning eller historie, hvor vi tænker, at der måske har været noget attack eller sådan noget, der kan få os til at prøve at give behandling af primær progressiv sklerose. Som regel har vi ikke det store ud af det, men en gang imellem ser det altså ud til, at behandlingerne alligevel virker. Men i gennemsnit så er behandlingsresultaterne ved progressiv ikke særlig gode med de ting, som vi almindeligvis anvender. Sygdomsaktiviteten og i hvilken grad man har følger af sygdommen spiller selvfølgelig også ind. Hvis man har meget høj aktivitet, så er vores tendens til at starte på noget meget effektivt selvfølgelig højere, end hvis det er noget, hvor det er et meget, meget mildt forløb. Og der er folk, som måske kommer, og hvor vi kan sige, der har været et attack for 10 år siden, som gik fuldstændig i sig selv igen, og der er noget nyt her. 10 år senere, der kan man måske vælge at overveje at sige, at vi laver en scanning igen om et år og ser, at der overhovedet er sket noget. Det er ikke alle, der får behandling, men de fleste bliver tilbudt det. Men der er også nogen, hvor vi bliver enige om, at det er der altså ingen grund til at behandle på. Lad os se, hvad der sker. Så er der nogle patientfaktorer, der spiller ind. Folks alder og køn betyder noget. Det betyder noget, om man for eksempel er en kvinde, der har planer om at blive gravid rimelig snart. Hvis det er tilfældet, så vil vi ikke starte op med Gilenia, fordi der skal man gå i 2 måneder, hvis man ønsker at blive gravid, for at få medicinen ud af kroppen. Det tager lang tid at få det ud, så det vil man fravælge der. Folk, der er meget bekymrede for, om det, de får, nu også er effektivt nok, har en større mulighed for, hvis der nu har været meget aktivitet, at vi siger, at okay, så starter vi på noget mere effektivt, men måske også mere risikabelt, mens omvendt folk, som siger, at det er meget godt det der med effekten, men det er altså vigtigere for mig, at der ikke er bivirkninger. Jamen der lægger man måske ind og siger noget andet, så siger man, så er det bivirkninger, vi prioriterer, og så tager vi det sikreste, vi har, i stedet for det, der måske var potentielt en lille smule mere risikabelt, men også lidt mere effektivt. Så det tager vi hensyn til. Så det er hele tiden en balance mellem, hvad er effekten, hvad er sikkerheden, og hvordan er det at tage medicinen også. Noget er mere besværligt end andet. Nogle ting er nemmere at tage, og andre ting er altså mere besværlige.
Det kan være besværligt for nogen at skulle ind og have infusioner hver fjerde uge. Det kan være besværligt for andre at skulle tage en indsprøjtning en gang om dagen. Så der er mange ting, der spiller ind. Nogle af de nye behandlinger, der kommer, der vil man skulle have taget blodprøver og en urinprøve en gang om måneden fuldstændig fast i de næste mange, mange år. Og det kan også være besværligt. Det kan måske gøre, at man siger, at så er det måske ikke den rigtige behandling for mig. Selve behandlingen er simpel, men sikkerhedscheck-up efterfølgende kan være ret kompliceret. Så man må sige, at behandlingen af sklerose i dag, det er en personaliseret eller en individualiseret behandling, hvor man bruger en, det vi kalder en klinisk vurdering, altså simpelthen snakker med patienten, ser på patienten, får en fornemmelse af det her lidt eller meget sygdom, hvor er vi i sygdomsforløbet, hvad er det for en person, vi har med at gøre. Vi vurderer, hvordan vil sygdommen udvikle sig, hvis vi ikke gør noget, er det en, hvor vi har brug for en meget effektiv eller en mindre effektiv behandling. Så starter vi behandlingen, og så revurderer vi efter et halvt år eller et år, om det her nu også går så godt, som det skal. Vi laver måske en ekstra scanning, måske nøjes vi må se på, om der er attacker. Det er det, vi typisk vil gøre, men vi begynder i højere og højere grad at lave kontrolscanninger. Og så ser vi efter et års tid, hvordan er det egentlig gået. Skal vi fortsætte med det her? Skal vi eventuelt holde pause med det? Eller skal vi skifte til noget andet, som måske virker bedre, eller som måske ikke har bivirkninger? Så det er status for, hvordan vi behandler i dag. Og nu tænker jeg, at der måske er nogen, der kan have brug for lige at strække ben en 10 minutters tid og lige samle tankerne igen, inden vi går videre. Hvis vi skal det her hurtigt overstået, så på spørgsmålet, hvad er stamceller egentlig? Jamen det er sådan nogle her. Sådan ser de ud. Og det var så det. De er taget et mikroskop, de her stamceller, og det er vores gode kollega Roberto Oliveri på Rigshospitalet, som arbejder med stamceller og som laver stamcellerne, de stamcelleforsøg, vi er gået i gang med på Rigshospitalet. Og det er ham, der har været behjælpelig med en hel masse rigtig gode billeder her, som jeg fuldstændig ublu har lånt af ham. Men det næste kommer til at handle om, hvad er stamceller egentlig for noget, og hvad er det, der gør, at vi tror, at det kan bruges til at behandle sklerose med. Fordi nu har vi gået kort igennem, hvad er sygdommen for noget, hvad er mekanismerne i det, og hvad kan vi gøre behandling i dag. Vi kan altså gøre noget, men vi kan ikke gøre alt. Og det vi gerne ville, det er jo at have nogle behandlinger, som gør, at vi ikke får betændelsesprocesser i hjerne- og rygmarv, som ødelægger nervefibrene og deres isolering. Og hvis der er sket noget, vil vi gerne kunne gøre, at vi får en reparation af de skader, der er sket, så vi måske kan få en bedre ophedning, end vi ellers ville have fået, eller måske ligefrem kunne gå ind og lave nogle gamle skader til godt sundt væv igen. Det er de ting, som man har spekuleret i, at der kunne måske være potentiale for stamceller i at gøre. Så hvad er det for nogen? Jamen celler, for at tage det først. Jeg har snakket lidt om nerveceller og forskellige andre celler i for en times tid siden. Men celler, det er kort sagt det, som vi alle sammen er opbygget af. Vi har nogle små mikroskopiske celler i kroppen. Der findes mange forskellige af dem, men de celletyper, vi har, de er ens fuldstændig ligegyldige, hvilken befolkningsgruppe i verden vi tilhører. Så er vi mikroskopisk opbygget på fuldstændig samme vis med myriader af forskellige celler. Og celler, dem har vi mange af. Hvis man går i gang med at tælle, så skal man tælle til 50 billioner, og det tager lang tid. Det er så mange, som man kan sammenligne det med antallet af stjerner i en galakse. Det er astronomiske tal, og dem har vi altså alle sammen i kroppen. Og de er ikke ens alle sammen. De er meget, meget snævert reguleret, og de skal spille meget, meget komplekst sammen, så det er jo dybest set et mirakel, at det overhovedet kan lade sig gøre. Men vores krop, den består altså af celler, og her er bare listet nogle af de forskellige celler, vi har op. Det hele starter med, at vi har en ægcelle, som er den største celle, der overhovedet findes i kroppen. Den er så stor, som man faktisk lige akkurat kan skelne den med det blotte øje. Den er stadigvæk brøkdel af en millimeter stor, men trods alt så stor, så den lige akkurat kan ses. Sådan en møder en sædcelle, de smelter sammen, og det er så starten på det, der bliver til det lille nyt menneske i løbet af 9 måneder. Og i løbet af den tid, der deler det, der er smeltet sammen af ægcellen og sædcellen sig, ufattelig mange gange,
og videreudvikle sig til forskellige andre celletyper, så vi får nogle celler ud i huden, vi får nogle celler i hjertet, vi får vores nerveceller, vi får blodceller, vi får bruskceller, vi får leverceller. Alle vores organer består af celler, og alle cellerne forskellige steder i kroppen er i en eller anden grad forskellige. Selv muskelceller i en form for muskel kan være en lille smule forskelligt opbygget fra sammenlignet med forskellige andre former for muskelceller, så det er et sindssygt komplekst system. Men det starter altså ud med, at vi har en ægcelle og en sædcelle, der smelter sammen og danner den her, som er starten på det hele. Og den her sammensmeltede celle, det er den, vi kalder en totipotent celle, fordi når den deler sig, så kan den stadigvæk blive til et nyt menneske. Det, der sker, hvis man har en enægget tvilling, det er, at den her, anlæg til det, der bliver til et foster, har delt sig, og så i stedet for bare at dele sig og blive ved med at være en klump af små celler, som med tiden kommer til at ligne et lille brombær, eller hvad man skal kalde det. Hvis vi meget tidligt får en deling her, hvor de pludselig ryger ud til to, så kan de fortsætte med at dele sig. Så bliver der to mennesker ud af det, ikke kun et. Og det kan ovenikøbet ske en gang til, så har vi trillinger, eller en gang til, så er det firlinger. Det er meget sjældent, det sker som regel, så bliver den her klump ved med at hænge sammen. Men et godt stykke hen ad vejen, så er potentialet i hver enkelt celle stadigvæk sådan, så hvis man kunne gå ind og pille en af dem ud, og lade den fortsætte, så ville den kunne blive til et nyt menneske, fuldstændig per automatik. Men på et eller andet tidspunkt, så begynder de her celler at udvikle sig, så de bliver en lille smule forskellige fra modercellen. Modercellen deler sig og bliver til to nye celler, men på et tidspunkt begynder der at ske nogle ændringer i egenskaberne, så de begynder at skifte en lille smule, så man begynder at få sådan et lille hulrum herinde, man begynder at få et anlæg til en moderkage. Noget af det bliver simpelthen til, fosterhinderne, og noget af det bliver til foster. Og stille og roligt i løbet af de første uger får vi opbygget de første spædetegn til noget, der begynder at trække sig sådan en lille smule langt, og begynder at ligne en eller anden lille amøbeagtig eller ormeagtig ting. Og med tiden så mister de her celler evnen til at kunne blive til rigtig meget forskelligt. De har stadigvæk evnen til at kunne blive til meget forskelligt, men de mister evnen til at kunne blive til alt og bliver mere og mere specialiserede. Og til sidst så ender vi med celler, som faktisk kun er lige præcis den celle, de er. De kan måske godt dele sig, men de kan ikke ændre sig til noget andet end det, de er i forvejen. Så fra det her potentiale, hvor cellen kan blive til alt, der ender vi med noget, som udelukkende er unipotent og kun lige er den ene ting, og hvor man ikke, medmindre man manipulerer meget kraftigt i et laboratorium, kan få det tilbage til noget, der kan blive til andre ting. Men det er også til gengæld meget fint, fordi resultatet kan blive sådan en lille fin sag som det her lille kommende barn. Og det kræver altså simpelthen, at vi har celledelinger i massevis, så vi kommer op i de her billioner af celler, og differentiering, så vi kommer fra, at cellen kan blive til alt, til at den er meget, meget specialiseret. Hvad er så stamceller? Jamen stamceller, det er celler, som kan to ting. De kan dele sig og blive ved med at dele sig, og de kan udvikle sig til mere end bare en enkelt ting. Man kan virkelig godt postulere, at det, der starter som den sammensmeltede ægcelle og en sædcelle, det er en form for stamcelle. Fordi den stamcelle, den kan dele sig, og hver gang den har delt sig, så kan man ekspandere videre og få to nye mennesker ud af det. Så det er sådan set en form for stamcelle. Så den er, det er en celle, som er så potent, så den kan blive til alt. Men når vi kommer længere ned, så har vi nogle lidt mere specialiserede former for stamceller. Og de har stadigvæk evnen til fornyelse, det vil sige, at de kan dele sig. Men hver gang de deler sig, så er der måske en af dem, som går videre til at kunne blive ved og ved med at dele sig, mens den anden, den udvikler sig, det man kalder at differentiere sig, så den kommer til at blive anderledes. Den kommer til at få en funktion, hvor den bliver mere egnet til at blive til noget, der fungerer i et væv. Stamceller kan ikke rigtig noget i et væv, men de kan lave nye celler, som kan blive noget i et væv. De kan lave nye nerveceller under udviklingen af nervesystemet, de kan lave nye blodceller. Og sådan nogle celler har vi rundt omkring i kroppen. Stamceller, som er specialiseret til at kunne gøre lidt forskellige ting. De har mistet evnen til at kunne blive til alt, men de har stadigvæk evnen til at kunne blive til mange forskellige ting. Så når vi taler om stamcellebehandlinger, så taler vi om, at vi på en eller anden måde skal have fanget nogle celler, som har evnen til at kunne dele sig, til at forny sig, og til at kunne blive til noget inde i kroppen, hvis vi sprøjter den det rigtige sted hen. Og de stamcellebehandlinger, vi taler om, når vi taler om sklerosebehandling, det er i princippet tre forskellige.
Noget af det, det er stamceller fra knoglemarv, og det er der, hvor vi er i varierende grad i gang med at bruge det enten i behandlingsforsøg eller som eksperimentelle behandlinger til mennesker med meget alvorlig sklerose. Vi har for det første noget, der hedder blodstamceller. Det er stamceller, som kan lave knoglemarv. Det er nogle celler, som der er nogle få af i knoglemarven, som hele tiden deler sig, og som hele tiden laver nye celler, som kan blive til nye blodceller, sådan at vi hele tiden får fornyet vores røde blodlegemer og vores hvide blodlegemer ude i blodet. Men de har også den egenskab, at vi kan isolere dem fra blodet, vi kan fryse dem ned, og vi kan bruge dem til at redde folk, som vi har givet en meget, meget voldsom behandling mod sklerose. Det er sådan, at vi bruger immundæmpende medicin mod sklerose, men når vi normalt bruger immundæmpende medicin, kan vi kun give det i sådan relativt forsigtige doser, fordi hvis vi giver det i for høje doser, så ødelægger vi knoglemarven. Hvis vi ødelægger knoglemarven, så kan man ikke overleve. Man kan ikke overleve uden blodlegemer. Så det, vi er hele tiden der, hvor vi egentlig godt vil give mere, end vi kan, fordi vi har en gifteffekt af det medicin, vi giver. Men det, vi udnytter ved at bruge blodstamceller, det er, at vi inden vi giver en meget, meget kraftig behandling, har renset stamceller op fra knoglemarven og frosset dem ned, sådan så man kan gøre det, at man giver en meget, meget, meget intens immundæmpende medicin, som fuldstændig ødelægger alle immuncellerne i kroppen. Og når man har ødelagt alle immuncellerne i kroppen, så har man i teorien også ødelagt alle de celler, som giver sklerose. Det er meget godt, men så står vi altså med det kedelige problem, at vi har samtidig ødelagt knoglemarven. Men hvis vi så sprøjter blodstamceller ind, når kemoterapien er ude af kroppen i løbet af en dags tid eller to, så vandrer de stamceller ned i knoglemarven, og i løbet af en uges tid eller to, så har de delt sig på magisk vis så meget, så de er begyndt at lave nye blodceller, og så kommer man så i løbet af nogle få uger. Det er en hård omgang at komme igennem, men det er formentlig den mest effektive sklerosebehandling, der findes, men fordi det er en meget risikabel behandling, så er det kun en, vi bruger til mennesker, som vi ikke kan behandle på anden vis, og som samtidig er så raske, så de faktisk kan tåle det meget, meget intensive indgreb, det er. Der er lavet 4 i Danmark indtil videre, og indtil videre er det gået godt, men vi ved også, at der er omkring 1%, der dør af det her, så det går galt en gang imellem. Men det er en eksperimentel behandling, som bruges mere og mere omkring i verden til sklerosetilfælde, som er vanskelige at behandle på anden vis. Så det er en form for stamcellebehandling, og man kan sige, at det er ikke stamcelleffekten som sådan, vi udnytter til at behandle sygdommen. Det er stamceller, vi bruger for at sikre, at man kan overleve og få en anden meget, meget intensiv behandling. Noget andet, som vi er i gang med at lave forsøg med, og hvor de 2 første patienter i Danmark nu har fået høstet stamceller, som er i gang med at blive formeret op, så de kan blive sprøjtet tilbage igen. Det er nogle andre stamceller, som man kalder mesenkymale stamceller. Det kommer jeg meget mere tilbage til, hvad det er for noget. Men de her celler, dem bruger man på en helt anden måde, fordi de her celler, dem sprøjter man ind i en blodåre, og så viser det sig, at så kan de finde rundt i kroppen og vandre ind de steder, hvor der er brug for dem. Nogle af dem, de går i vores immunsystems organer, andre af dem, de havner i lungerne, andre igen, de finder ind i hjernen og rygmarven, specielt i de områder, hvor der er sklerose er. Og der ved man fra dyreforsøg, at de har en immunregulerende effekt, og så har de en form for støttefunktion. De laver nogle signalstoffer, som hjerneceller og rygmarvsceller synes er rigtig rare at have, som gør, at de er nemmere ved at hele op igen. Man har diskuteret meget, om de også kan udvikle sig til nerveceller. Det kan de i reagensglas, men man har ikke kunnet vise, at det kan lade sig gøre i forsøgsdyr. Så man tror mest, at det er en effekt, som virker på en eller anden måde dæmpende på immunsystemet og støttende på hjernen og rygmarven, sådan så balancen mellem skadelige påvirkninger og gavnlige påvirkninger bliver tippet i en gavnlig retning. Og så er der det allersidste, som hedder neurale stamceller. Det er den type stamceller, som vi har i hjernen og rygmarven i forvejen, som er celler, der kan blive til nye nerveceller, kan blive til støtteceller, kan blive til de celler, som laver det beskyttende myelin. Og de mest fantastiske forestillinger, man kunne have, det ville jo være, hvis man kunne stanse sklerose eller helbrede sklerose ved at sprøjte de her stamceller ind og få dem til at reparere væv, som er blevet ødelagt af sklerosen. Det er desværre også det, der er allermest kompliceret, fordi de her celler er
er der flere begrænsninger på. For det første er der få af dem. For det andet er de svære at få fat på. For det tredje har de ikke særlig let ved at flytte sig. De er ikke særlig gode til at flytte sig omkring. De her celler, dem kan man sprøjte ind i blodet, og så finder de selv hen, hvor de skal. Hvis man sprøjter de her ind i blodet, så havner de ikke der, hvor de skal. Hvis man med de teknikker, vi har i dag, skal de her ind og arbejde, så skal man sprøjte dem ind med en nål i det sted, hvor de skal virke. Og da sklerose jo godt kan sidde mange, mange forskellige steder i hjernen og rygmarven, så kan man også godt forestille sig, at man kan jo ikke jage en nål ind 20, 30, 40, 50, 100 forskellige steder i hjernen eller rygmarven og sprøjte de her celler ind, uden at man formentlig kommer til at gøre meget mere skade end gavn ved det. Så det er altså noget, hvor alle er enige om, at det er det her, der er aller sværeste forestille sig, hvordan pokker skal komme til at virke. Man tror meget mere på, at den her type stamceller her, som har en evne til at finde hen de steder, hvor de skal bruges, at det er det, der kan være en fremtidsmulighed. Men hvis vi nu tager den her behandling, som vi faktisk bruger i dag med knoglemarvsstamceller, så gør man altså det, at man samler nogle celler ind, som er dem, man skulle bruge, og de her stamceller. Man opbevarer dem i en fryser. Man behandler folk med en meget kraftig immundæmpende medicin, og så sprøjter man tingene tilbage igen, og så kommer folk til at løbe af nogle uger. Og den ene, vi har, som har været behandlet for snart 1,5 år siden, og som havde attackeren tæt på en gang om måneden i perioden op til transplantationen, hun har været attackfri nu i 1,5 år, og har det meget bedre end inden, og endda stået af med meget trætheden. Så det er en rigtig solstråle historie. De tre andre, der er behandlet, der er vi for tæt på behandlingen, til vi kan sige, hvad resultatet bliver. De er stadigvæk grundigt påvirket af det, men det ser i hvert fald meget fornuftigt ud. De mesenkymale stamceller, hvad er det så? Jamen, det er også nogle stamceller, som vi har i knoglemarven, men det er nogle stamceller, som de kan ikke lave blodceller, de kan lave noget helt andet. De kan lave knogleceller, de kan lave fedtceller, de kan lave bruskceller, og så kan de lave noget bindevæv. Og de er inde i knoglemarven, hvor de sørger for, at der hele tiden er et godt fornuftigt støttevæv i knoglemarven, som knoglemarvens normale celler kan virke i. Så det er nogen, der er derinde. Der er meget, meget få af dem. Og man tager dem ud ved at tage en knoglemarvsprøve, og så går man stille og roligt i et laboratorium i gang med at få dem renset op og dyrke på dem. Og i løbet af en 4-6 ugers tid, så går man på magisk vis fra at have nogle få 100.000 af de her celler til at have hundredvis af millioner af dem, fordi de er meget, meget nemme at dyrke. Og man kan dyrke dem sterilt, og man kan fryse dem ned, og man kan have dem stående, til folk kommer igen og siger, nu er jeg klar til at få mine stamceller. Og så får man dem som indsprøjtning i en blodåre. Så man kan sagtens lave cellerne. Spørgsmålet er så, hvorfor i alverden finder man på at lave cellerne? Hvorfor i alverden finder man på at formere dem op og sprøjte dem ind i folk igen, når man nu endelig har taget dem ud? Ja, altså det er en lidt pudsig celletype, fordi det er jo noget, som har med knoglemarv at gøre, det er med fedtvæv, det er nogle, de findes også i navlestrengen, de findes i det der tandpulver, de findes i vores ledvæske, og det er et spørgsmål, jamen, hvorfor pokker kan den her type celler have gavnlige effekter på en sygdom, som rammer hjernen og rygmarven? Jamen det kan de, fordi de har mange andre egenskaber end lige præcis det. Det er ikke kun herinde i knoglemarven, her lige vist, hvordan man bruger en nål til at stikke ind. Man tager ud her ved hoftekarmen, stikker ind med en kanyle her, og så suger man knoglemarv ud. Det er ikke nogen vanvittig behagelig undersøgelse, men det er heller ikke helt forfærdeligt. Men man tager simpelthen det her ud og arbejder videre med det. Og når man så har de her stamceller, så ved vi, at når man har nogle stykker af dem, hvis man blander dem sammen med forskellige af vores immunceller, alle de her ude, det er forskellige typer af immunceller, hvis man blander dem med den her type stamceller, som egentlig er lavet til at lave bindevæv i knoglemarven, så sker der nogle meget pudsige ting. De påvirker de her celler. De laver nogle forskellige opløselige stoffer, som gør, at de her celler virker anderledes, end de ellers ville gøre. Det virker immundæmpende på en naturlig måde, kan man sige. Det er måske ikke naturligt at tage nogle stamceller og fylde ind i blodet, men den effekt, de har, det er, at de giver en mild form for immundæmpning, som på nogen måde minder om det, vi gør med mange forskellige former for medicin. Men det, der er lidt snedigt ved det, det er, at når vi giver de her stamceller, så virker de ikke kun de steder, hvor medicin vil virke. Nogle af dem vandrer også ind i sklerose og ar, og lejrer sig specifikt der, fordi der er nogle signaler, som kalder dem til, så de vil have en tendens til i højere grad at ligge der end andre steder i kroppen.
Og det vil sige, at nogle af dem går i vores immunsystem, og andre af dem de går faktisk direkte i hjernen. Og man ved fra dyreforsøg, at der kan de også have nogle gavnlige effekter. De kan virke på dem, vi kalder oligodendrocytter, de celler, som laver beskyttende myelin, og give signaler til dem, som gør, at de trives bedre, at de lettere laver myelin. De kan også give signaler til nogle forstadier til nerveceller, så de også får det bedre. De laver noget, der hedder vækstfaktorer, nogle signalstoffer, som simpelthen får de her celler til at have det bedre. Samtidig laver de nogle andre signaler, som gør, at nogle celler, som måske er med til at fremme skleroseudvikling, bliver dæmpet. Og i det hele taget, så nettoeffekten af at have sådan nogle celler her i hjernen, er, at man får et mere et mere sundt miljø, som gør, at selvom der måske har været nogle nervebetændelser og noget betændelsesreaktioner inde i hjernen og rygmarven, så bliver de altså trukket i en lidt gavnlig retning, og en retning, hvor man har en større tendens til opheling, end man ellers ville have haft, og hvor man har en større tendens til at dæmpe immunreaktioner, end man ellers ville have haft. Så der, hvor man måske, hvis man normalt har sklerose, har en balance mellem opheling og skade, som er tippet i retning af skade, så ved at fylde de her celler ind, så tipper det måske over til noget, hvor opheling bliver fremmet i højere grad end skadeeffekterne. Så man på sigt både kan få en grad af sygdomskontrol ud af de her celler, og en fremning af organismens egen evne til at hele op. Så det lyder jo rigtig godt. Spørgsmålet er bare, om det virker i praksis. Det virker hos forsøgsdyr, men man skal bruge meget store mængder celler til det, og det helbreder ikke dyrene. Hvis man tager nogle dyr, som har fået udløst noget af de her sklerose-lignende sygdomme, som vi altid taler om, at man bruger, når man undersøger det, så vil man, hvis man fylder stamceller ind, kunne dæmpe sygdommen betragteligt, men man kan ikke fuldstændig forhindre den i at udvikles i forhold til, hvordan det er, hvis man ikke giver stamcellebehandling. Men det har dog en effekt. Og der er lavet forsøg hos mennesker. Der er faktisk lavet 2, 4, 6, 8 studier i tidens løb, hvor man har givet stamceller. Antallet af patienter behandlet er mildest talt ikke imponerende. Et kinesisk studie med én patient, det største er et israelsk studie med 15, så I kan godt se, at det er ikke noget, der er frygtelig store erfaringer med. Men det, man dog ved, det er, at det ser ud, som om det overordnet set er sikkert. Man ved også, at nogle andre sygdomme kan man faktisk behandle med de her stamceller, uden at der ser ud til at ske den store skade ved det. Tværtimod så kan det påvirke nogle livstruende immunsygdomme i en gavnlig retning. Så potentialet er der, men spørgsmålet er selvfølgelig, er potentialet nu også så godt, så det kan virke? Der er nu her i løbet af det sidste års tid startet et meget, meget stort internationalt, eller ikke meget stort, men et stort internationalt studie, hvor man regner med, at man skal have omkring 160 patienter i forskellige lande igennem et forsøg, hvor man prøver at se, om stamceller egentlig virker i en given dosering og givet på en bestemt måde i som en indsprøjtning i blodet. Og vi er med i det forsøg, og det er så Roberto Oliveri, som har lånt mig de her billeder, som er primus motor i det. Det er ham, der laver stamcellerne. Det er os, der følger patienter, der udvælger de patienter, der skal have behandlingen og laver en hel masse andre undersøgelser på de patienter, der får behandlingen for at se, hvad der egentlig sker. Og det er et kontrolleret lodtrækningsforsøg. Det er det, jeg randomiseret drop, dobbeltblind crossover står for. Og det betyder, at man laver stamcellerne hos alle. Og så trækker man lod, om man skal starte med at stamceller, eller man skal starte med at snyde medicin og følge til 6 måneder. Når de 6 måneder så er gået, dem, der så ikke fik stamceller i første omgang, de får det i anden omgang, og dem, der fik stamceller fra start, de får så snydemedicinen anden omgang. Og så følger man simpelthen, hvordan er sygdomsforløbet på MR-scanninger i de 6 måneder, hvor man enten har fået stamceller eller ikke stamceller, og i de efterfølgende 6 måneder, hvor det modsatte er gjort. Og så ser man simpelthen, om det her kan påvirke sygdommen, primært på, om der kommer nogen ændring i, om der kommer nye skleroseforandringer. Og sekundært på, hvordan udvikler sygdommen sig egentlig, hvordan har folk det undervejs. Vi går efter at få 25 patienter med her i landet. De 2 første er der høste stamceller på, og vi håber meget, at vi kan have alle 25 igennem, så de har fået høstecellerne og forhåbentlig også fået dem her i løbet af i år. Det er primært attakvise patienter, man fokuserer på. Muligvis bliver det udvidet, til man også tager sekundære progressive med attacker. Men for at kunne påvise de ting, som vi primært er interesseret i at finde, der er vi nødt til at se på folk med attacker, fordi der sker mest på MR-scanningerne, så vi har noget at måle på. Vi risikerer, hvis vi tager den forkerte patientgruppe med ind, så vil behandlingen måske virke, men vi vil bare ikke kunne
påvise det, fordi MR-scanningerne er ikke gode nok til at kunne vise, hvad der sker, hvis man har progressiv sklerose, desværre. Så derfor er det altså i første omgang til attakvise patienter eller eventuelt sekundær progressive med mange attakker. Og som sagt, vi håber i løbet af et par år kunne have nogle resultater af det her. Så det er jo ganske spændende. Forløbet i det er, at man tager folk ind til det, man kalder en screening, hvor vi undersøger, om folk opfylder kriterierne til for at kunne indgå. Der er altid rigtig mange kriterier for, at man skal kunne indgå i den her type behandlingsforsøg. Det er altid kompliceret at være sikker på, om folk nu også er raske nok, om de har et sygdomsforløb, som er tilstrækkeligt godt undersøgt, om scanningerne er sådan, så vi kan bruge undersøgelsen i forløbet til at kunne se, hvad er det, der sker, når vi giver medicinen. Og så får man så høste de her knoglemarvsceller, de bliver dyrket op, der bliver trukket lod, skal man have medicin først, eller skal man have medicin, eller rettere sagt stamceller sent. Man bliver scannet undervejs, man får behandlingen, og efter 24 uger, så skifter man op, og så bliver så igen fuldt i yderligere 24 uger. Og så sætter man sig ellers ude på MR-afdelingen på Hvidovre Hospital, som laver scanningerne og kigger på noget af det. Noget andet bliver sendt til et center i Schweiz, som internationalt gennemgår scanningerne fra alle de 160, der kommer til at indgå. Og når alle 160 så har fået behandlingerne, scanningerne er blevet evalueret, så laver man en samlet opgørelse over alle 160 patienter. Efterfølgende kan vi så også gå ind og kigge på de 25 danskere og se, hvordan det er gået mere specifikt der, og vi har nogle ekstra undersøgelser, vi laver der. Men overordnet set, så får vi altså først resultater, når alle 160 er gået igennem undersøgelsen. Og forhåbentlig, så er det noget, der er overstået undersøgelsesmæssigt i løbet af et par år, og sådan så resultaterne kan foreligge i løbet af, hvad bliver det så, 2015. Så det er ikke noget, der bare sådan lige kommer igennem. Men vi håber, at det er noget, der vil vise sig at være effektivt. Men der er jo ingen garantier. Nogle af de problemer, der kan være i det, det kan være, at den dosis stamceller, vi giver, måske er for lille. Vi giver en meget, meget høj dosis, men det er ikke sikkert, det er nok. Det kan være, hvis man gav 10 gange mere, så ville det måske virke bedre, end når man giver den dosis, vi gør. Men der er ingen, der ved præcis, hvad der er den bedste dosis. Så derfor er man nødt til at starte ud med et eller andet og få nogle erfaringer. Vi ved heller ikke, om lige præcis den her type stamceller, som bare lige er dyrket op, om det er den bedste måde at gøre det på. Man kunne godt forestille sig, at vi undervejs i præparationen af dem kunne påvirke dem med nogle stoffer, som gør, at de bliver endnu bedre til at dæmpe immunreaktioner, bliver endnu bedre til at kæle for cellerne inde i hjernen og rygmarven, så man får et endnu større ophelingspotentiale. Det er bestemt tænkeligt. Man kunne også forestille sig, at man brugte stamceller i fremtiden til at bringe signalstoffer ind, at man måske ændrede dem i laboratoriet, så de begynder at danne nogle ting, nogle former for signalstoffer, som vi egentlig gerne ville have ind i hjernen, men som vi ikke kan få ind på anden vis. Så kunne man forestille sig, at man brugte stamceller som sådan en slags trojanske heste, som man sprøjter ind. De finder rundt de steder, hvor de skal, og laver de ting, som de er programmeret til at lave i laboratoriet. Det er der også tanker om. Man kunne også forestille sig, at man kunne programmere nogle andre former for stamceller. Man kan i dag lave det, der hedder pluripotente stamceller, det vil sige stamceller, der kan blive til alt. Det kan man manipulere genetisk, sådan så man kan lave stamceller, som kan meget, meget mere, end de her kan. Og det er også noget af det, man har tanker om, det kunne være en måde at gøre det på. Man kunne også forestille sig, at det at give det i blodet måske er godt, men at det var endnu bedre, hvis man gav det direkte i hjernen. Der er mange steder i verden, hvor man kan rejse rundt og få stamcellebehandlinger, og mange af de steder, der får man stamcellerne sprøjtet ind i rygmarvsvæsken ved en lumbalpunktur. Hos mus, der gør det ingen forskel, om man giver det som en indsprøjtning, eller om man giver det direkte ind i rygmarvsvæsken. Men det kunne godt være, at der var en forskel hos mennesker. Det ved man heller ikke. Det kunne også være, at vi stadigvæk ved for lidt om de her celler til at kunne udnytte dem optimalt, men det er i hvert fald et spændende koncept, og det bliver meget, meget spændende at se, hvad der kommer ud af det. Men det er også der, hvor man må sige, at vi har forhåbninger om, at det kunne virke. Dyreforsøgene tyder på, at det virker. De aller første forsøg, der er lavet på de her måske 5, 10, 15 patienter, tyder på, at det nok kan have visse gavnlige effekter, for folk i hvert fald har det bedre, når de har fået stamceller, end inden de fik stamceller.
Men der er altså også rigtig meget forventning i det her. Og der skal ikke rigtig, særlig store forskel i forventning til, før man rykker på de her skalaer, vi arbejder med ved sklerose. Det ved vi af bitter erfaring fra mange forsøg, at ting, som ser lovende ud, når man laver det ukontrolleret, viser sig ofte at være virkningsløst, når man laver de store kontrollerede forsøg. Lige for at tage det en gang til, så I kan se, hvordan det ser ud i praksis. Man tager altså den her store grimme nål, tager knoglemarven ud her. Sådan her ser knoglemarven ud, det er faktisk flydende. Og man sender det hurtigt videre til laboratoriet, hvor folk står i et sterilt rum, iført noget af nærmeste rumdragter, fordi det skal jo være super hypersterilt, for at vi kan sprøjte det tilbage igen, uden at have nogen risiko for, at der bliver udløst infektioner ved det. Det er folks egne celler, der kommer tilbage igen, men stadigvæk, hvis der blev forurenet med bakterier undervejs, så vil vi kunne risikere at få nogle grumme infektioner, når vi sprøjter det her produkt tilbage igen. Men i hvert fald, cellerne står i de her plastikbakker med et vækstmedie i ugevis. Man skifter stille og roligt mediet hen ad vejen og høster celler ud, og før eller siden, så har man pludselig det antal celler, man skal bruge. Og så kan man kalde patienten ind igen og give de her koncentrerede celleopløsninger her. Og her kan jeg se et billede igen. Sådan her ser de altså ud til nogle små aflange sager, som klæber til de her plastikbakker, de vokser på, og som man så simpelthen skraber af og fryser ned. Og så giver til allersidst i sådan en indsprøjtning her. Så er vi lige ved at være der, hvis du skal gøre klar til noget spørgsmål også. Hvis vi tager konklusionerne her, så kan vi altså sige, at når vi har med sklerose at gøre, så har vi altså en sygdom, hvor nervefibrene eller axonerne beskadiges. Og den her beskadigelse, den fører til, at vi ikke får signaler fra et sted i nervesystemet til et andet sted i nervesystemet. Men der er også et potentiale for reparation. Myelinet kan repareres, men hvis nervefibrene er gået til grunde, så kan vi ikke rigtig reparere på det. Men det her, det kan i hvert fald repareres. Og det sker spontant. Det sker spontant, hvis man har haft et attak, og attakket dæmpes, så vil de fleste også have et potentiale for at lave nyt myelin. Hvis der er kommet en skade på axonerne, så er det straks meget sværere. Det bliver sværere både hos mus og rotter og hos mennesker at lave nye nervefibre. Så en stor del af vores bestræbelser går altså på at forebygge, at de her ting sker. Der er helt klart nogle immunologiske mekanismer, altså nogle betændelsesreaktioner, der spiller ind her. Og vi har masser af behandlinger, som påvirker de her ting, og som gør gode ting, hvis man har attakvis sklerose. Vi kan ikke helbrede attakvis sklerose. Man kunne spekulere i, om man, hvis man gav de her knoglemarvs stamcelletransplantationer, hvor man giver folk et fuldstændig nyt immunsystem, og man der måske kunne tale om en egentlig helbredelse, hvis man starter meget tidligt. Det er ikke utænkeligt, men der er så lidt erfaring med det endnu, og det er en så voldsom behandling, så man kan ikke, man gør det ikke. Det er for risikabelt at gøre det hos folk, som kommer med noget, som ligner et første mild sklerose-attak. Så gå ind og sige, jamen fint, så starter vi forfra og laver en knoglemarvsstamcelletransplantation med den risiko, der er ved det. Det er simpelthen for voldsom behandling. Men man kunne forestille sig, at man muligvis der faktisk ville kunne helbrede sygdommen. Man ville ikke kunne garantere, at den ikke ville kunne komme igen, at den ville kunne opstå på ny, men man ville muligvis der kunne lave en helbredelse hos rigtig mange i hvert fald. Men vi har mange andre behandlinger, som i varierende grad ved at påvirke immunsystemet kan dæmpe sygdomsaktiviteten med et eller andet sted mellem en tredjedel og to tredjedele. Og hos nogen er det nok til, at vi faktisk har folk gående attakfri i mere end 10 år. De første, nogle af de patienter, vi har haft, som startede på interferon i 90'erne, har vi stadigvæk gående på interferon og værende stort set lige så friske og raske, som de var, da de startede på det. Men der er også andre, hvor det ikke har virket så godt, så det er uforudsigeligt. Nogle af dem har givetvis fra naturens side haft et mildt sygdomsforløb. Hos andre der er det formentlig også behandling, der har gjort gode ting. Hvad med de progressive? Jamen, som jeg sagde, vi har diskuteret meget, hvad de immunologiske mekanismer egentlig betyder ved progressiv sklerose. Standardmedicinen til sklerose, interferon og Copaxone, det virker ikke specielt godt. Copaxone virker slet ikke, og interferon har kun en marginal effekt ved progressiv sklerose. Så det er ikke specielt godt. Vi har ikke nogen gode undersøgelser af, hvordan Tysabri virker ved progressiv sklerose. De er ved at blive lavet i øjeblikket. Vi har slet ingen undersøgelser af, hvordan Gilenya virker ved progressiv sklerose. De er også ved at blive lavet i øjeblikket. Så det kan godt være, at det vil vise sig, at der er behandlingsmuligheder med noget af det, der er
rutinebehandling af ataksisk sklerose. Resultaterne af Tysabri-forsøgene vil vi have om cirka 3 år, og resultaterne af Gilenia-forsøgene i løbet af et par år, så lang tid tager det heller ikke, inden vi har data derfra. Og der er en anden antistofbehandling til progressiv sklerose, hvor vi også vil have resultater i løbet af et par år. Så det kan godt være, at der kommer behandlingsmuligheder, men det er stadigvæk det store åbne spørgsmål. Hvor meget betyder betændelsesreaktionerne ved progressiv sklerose? Og der er meningerne mildest talt delte. Jeg skal til 2-dagesmøde i morgen i Milano, hvor det hele kommer til at handle om, hvad er progressiv sklerose egentlig. Det er et meget, meget spændende område. Det er et kæmpe satsningsområde nu, og man ved så meget mere om det, end man gjorde for 10 år siden. Så der er heldigvis udsigter til, at der kommer til at ske noget, men vi har ikke noget lige nu. Og så har vi så de her stamcellebehandlingerne. Jeg har snakket om de her blodstamceller, som er eksperimentel behandling af alvorlig ataksisk sklerose. Vi bruger det, men vi bruger det sjældent, fordi det altså ikke er barnemad, det her. Så har vi de mesenkymale stamceller. Der har vi de igangværende behandlingsforsøg, og vi har altså denne forhåbning om, at det dels virker på de her immunologiske mekanismer, som i hvert fald betyder noget ved ataksisk sklerose, og måske også ved progressiv sklerose. Vi har en tanke om, at når vi putter de her stamceller ind, så dæmper de på de her immunologiske reaktioner, så man simpelthen får mindre skade. Men vi har også en forhåbning om, at den beskadigelse af myelinet, og specielt den reparation, der kan ske af myelinet, måske kan fremmes af nogle af de gavnlige stoffer, som stamcellerne kan lave. Så vores håb, det er selvfølgelig, at når vi giver sig nogle stamceller, så kan vi fylde noget gavnligt ind i organismen, som dæmper på sygdomsaktiviteten, og samtidig gør, at vi får et bedre potentiale for reparation. Og så har vi så det her med de neurale stamceller, altså stamcellerne i hjernen og rygmarven. Og der må man sige, at det er ikke noget, der er en behandlingsmæssig realitet hos mennesker. Der er simpelthen for store praktiske problemer med overhovedet at skaffe de celler, der vil skulle bruges i tilstrækkelig mængde. Hvis vi så havde dem, ville der stadigvæk være problemer med, hvordan vi skulle få fyldt ind de steder, hvor de skal virke. Plus, at vi må nok regne med, at de her stamceller, selvom de også kan have nogle virkninger på immunsystemet, så vil evnen til at kunne danne ny myelin og nye nerver, måske endda nye nervefibre, det vil nok kræve, at man har ro over sygdom, at man har styr på alt, hvad der foregår betændelsesmæssigt, for at man får et miljø, hvor sådan nogle stamceller her virkelig kan lave gavn. Det er ikke umuligt, men det er virkelig noget, der kræver meget forskning, før vi kommer til at stå her endnu. Men det er omvendt også noget, hvor der bliver forsket. Så det er mere eller mindre, hvad jeg havde at sige om sklerose og stamceller. Og så er der heldigvis tid til nogle spørgsmål også nu her. Hvad er grunden til, at min neurolog, jeg er progressiv? Min neurolog har givet mig et år til med Copaxone, og jeg har haft multiple sklerose i 13 år. Jamen, det der er, det er jo, at hvis du får Copaxone, så ved vi ikke, hvordan du vil have det, hvis du ikke fik Copaxone. Af gode grunde. Fordi du får Copaxone. Det vil sige, at vi ved ikke, hvor mange attacker, der er blevet forebygget af Copaxone. Men vi antager, at hvis man får medicinen, så antager vi, at man har en gavnlig effekt. Og derfor gør vi også det, at vi stopper ikke folk, fordi de er blevet progressive. Vi ser an i en periode og ser, hvordan det går, og så måske ikke på et tidspunkt prøver man at stoppe medicinen og se, hvad der sker. Og jeg har klart mere erfaring med interferon, end jeg har med Copaxone, men der ser vi da med jævne mellemrum, at vi har folk, som har gået på interferon, ikke haft attacker i uendelig mange år, og så får noget, som umiskendeligt er noget langsomt fremadskridende, og vi siger, at det er sekundært progressivt. Vi klør os lidt i nakken og siger, jamen, har det så stadigvæk effekt eller ej? Så aftaler vi nogle gange, nu prøver vi at stoppe og se, hvad der sker. Og der ser vi altså nogle gange, at når vi så stopper, så løber det hurtigere ned ad bakke, og så giver vi måske en dosis binyrebarkhormon og starter på interferon igen, og så bliver det lidt bedre igen, og vi er tilbage på det tempo, som det havde før. Hverken interferon eller Copaxone helbreder sklerose. Det dæmper sygdommen. Så det, der er det generelle tilbud, det er, at vi som regel siger, lad os nu se, hvad der sker.
Og så hvis det er noget, der går ganske langsomt ned ad bakke, så gør vi ofte det, og så siger vi, så lad os fortsætte. Hvis det går meget hurtigt ned ad bakke, så kan man overveje at prøve med mitoxantron, skråstreg nogle tronebehandling, og se, om det kan standse mere effektivt. Og hvis man er der, hvor man siger, ah, skal vi ikke se, hvad der sker, så kan man jo altid stoppe med det, og hvis man så har fornemmelsen af, at nu går det altså ned ad bakke, så kan man starte igen, fordi så havde det måske alligevel en effekt. Men der er ikke nogen facitliste for det, fordi vi aner jo ikke hos den enkelte, hvad ville forløbet have været uden medicin, og vi ved heller ikke præcis hos den enkelte, hvad der sker, når vi stopper. Hos andre sker der det, når vi stopper, at det løber nøjagtigt, ligesom det gjorde, inden vi stoppede, eller det går i stå, eller alt kan ske. Så det er ikke helt enkelt. Nej, vi har bare med det virkelige liv at gøre. Når man når ud over forsøgskaninstadiet, hvor det er kontrollerede omstændigheder med halvdelen får medicin og halvdelen får ikke medicin, så er vi der, hvor så må man bare stikke en finger i vejret og se, hvad vinden blæser, og så have en fornemmelse af igen, hvad er den rigtige beslutning for den enkelte. Nogen hader injektioner og hader medicin og vil gøre hvad som helst for at stoppe. Der skal man da selvfølgelig prøve at se, er der behov for det længere, og andre vil godt nok helst ikke stoppe, og så kan man fortsætte. Men vi har sådan alligevel nogle tommelfingerregler, der siger, at hvis man har haft et længerevarende progressivt forløb, hvis man er der, hvor der begynder at komme betydelige gangproblemer, så er det nok en god idé at stoppe og se, om det overhovedet hjælper længere. For så er man også der, hvor med nogle af præparaterne, der vil man faktisk kunne se, at de kan forværre sygdomme, at de kan forværre spasmer for eksempel. Det er der noget af medicinen, som godt kan gøre, at man bliver mere stiv i benene, for eksempel interferon. Altså, når I nu skal finde de 25 personer til deres samtale, hvad er det så, man ser efter? Hvad er det, man ser på som det første? Det man ser på, det er, i første omgang, er det noget, hvor der har været sygdomsaktivitet? Har der været takker inden for det seneste år? Det skal der have været. Har der været takker inden for det seneste år, så ser vi på, om folk er i behandling med noget, man ikke må være i behandling med, når man indgår i forsøget. Man må ikke være i behandling med interferon. Man kan i princippet forestille sig, at interferon kunne påvirke cellernes evne til at komme ind og finde de rigtige steder hen. Så det må man ikke få. Men samtidig siger man, at hvis man meget gerne vil være med i det, så kan man holde pause med medicinen. Man kan stoppe med medicinen en måned før, og så er det godt nok. Men dem, der kan være med, det er folk, der har haft sklerose i mindst 2 år, og også 10 år. Har attakvist forløb og har haft et attak inden for det seneste år, og ikke på det tidspunkt, hvor de starter i forsøget af interferonbehandling. Og så er der en masse andre krav også, men det er sådan de vigtigste af dem. Nu har jeg for eksempel lige skiftet over til klientemedicin. Mm. Fordi jeg har været på socialt i 4 år, og ja. Jeg har også en positiv også. På et års tid siden skrev hun på en liste, jeg tog til samtale med den her. Og jeg har haft sklerose i 10 år. Ja. Så jeg ved ikke, at jeg er hvor stor sandsynlighed for, at man selv kunne være mig. Altså, hvis du har haft sklerose i mere end 10 år, så kan du faktisk ikke være med. Nej, det er et af de. Der er nogle centrale kriterier for, hvad der kan være med. Det er skrevet nogle folk i Canada og Italien, og de har simpelthen lavet en regel, der hedder, at man må have haft det mellem 2 og 10 år. Ikke mindre end 2 og ikke mere end 10. Hvorfor så lige præcis det? Ja. Ja. Og der må man sige, der falder man på det så, desværre. Så det er meget, meget strikte kriterier til det her studie. Hvis vi nu har fået beta-interferon i cirka 10 år, og efter en dialog med en læge, som måske siger, at man måske skulle holde en pause, og så siger man så, hvordan har det hjulpet, hvordan har det ikke hjulpet, hvad er situationen så, det er jo inden for et spilstatuskog, og så lægger man op til patienten, skal den pågældende tage ansvaret for at sige, at jeg stopper behandlingen. Hvor er vi inde? Ja, man kan jo sige, at i dag der går det mere og mere i retning af, at patienten har en meget, meget vigtig rolle i beslutningen om sin egen behandling. Og det er altså for eksempel i England, der er det i endnu højere grad end det er i Danmark, så man virkelig sikrer, at patienterne er i stand til at træffe den rigtige beslutning på et informeret grundlag. Og hvor lidt eller hvor meget man skal
skal gøre det, det er jo vanskeligt, for vi har samtidig også at gøre med, ofte med behandlinger, hvor der er nogle centrale retningslinjer for, hvad vi må give til hvem. Vi har retningslinjer fra Lægemiddelstyrelse og fra regioner osv., om hvem vi må give hvad til, hvad vi overhovedet har lov til at udlevere de her præparater til. Men som udgangspunkt kan man sige, at som læge kan man rådgive omkring, hvad er behandlingsmulighederne, hvor godt virker det, hvilke bivirkninger er der, hvilke forløb er du i, hvordan har sygdommen udviklet sig hidtil, og så kan man komme med en vurdering af, hvad tror man er effekten af behandlingen, tror man, du har en god effekt af behandlingen, tror man, det er ligegyldigt, du får medicin, og hvad tror man vil ske, hvis du stopper med medicinen. Og det bliver nogle risikovurderinger, det bliver nogle sandsynlighedsberegninger, om man tror, det her, det kan du formentlig godt klare dig uden, eller man tror, det her kan du bestemt ikke klare dig uden. Og det er mere end gætværk, men det er jo ikke, det er ikke noget, hvor vi eksakt kan sige, hvad sker der med dig, hvis du stopper med medicinen. Men det er stadigvæk noget, hvor man kan sige, det bliver kvalificeret råd om hvad kunne man forestille sig sker. Og i nogle tilfælde kan man sige, at der er det sådan, så vi kan sige, at der er en ret stor sikkerhed for, at der vil ske eller ikke ske noget, og hvor vi måske vil kunne finde på at lægge et pres på og sige, at det her, det synes vi ærligt talt ikke er nogen god idé, for vi tror ret sikkert sådan og sådan. Og i andre tilfælde kan vi sige, at vi ved det dybest set ikke, men hvor står du selv? Hvad er din egen tanke om det her? Hvor har du det godt med at være i behandling? Har du det skidt med at være i behandling? Og hvordan er du selv skruet sammen psykologisk? Har du det okay med at sige, at der er måske en lille risiko for, at sygdommen blusser op? Men at du til gengæld måske også har en chance for at blive medicinfri og have det nøjagtigt lige så godt eller bedre, hvis du kan undgå nogle bivirkninger af medicin. Så det er ikke nemt. Men det går alt sammen tilbage til, at vi afskaffer den her, eller i hvert fald en ærgende afskaffelse, den alvidende overlæge, som ved alt på patientens vegne og tager alle beslutningerne uden at fortælle, hvad der egentlig er baggrunden. For at vende tilbage til den samceller, til tre typer af blod, og så tænker du nu bare samceller, som er meget svære at fatte på. Hvor kommer det fra? Og der er to typer i blodet. Der er det, der hedder knoglemarvsstamceller, eller rettere sagt knoglemarv. Der er de rigtige knoglemarvsstamceller, som laver blodceller, og så er det dem, vi kalder mesenkymale, som er støtteceller i, eller som laver støttecellerne i knoglemarven og i brusk og knogle osv. De neurale stamceller, hjernestamcellerne, kan man finde i hjernen og rygmarven hos raske mennesker. Der er nogle ganske få af dem, men de ligger dybt lejret inde i hjernen og er ekstremt vanskelige at få ud. Der, hvor man praktisk har fået dem for at kunne arbejde med dem, det har været fra abortmateriale. Der kan man finde de her stamceller, og man kan sagtens dyrke dem. De er svære at dyrke hos mennesker, fordi der har de mindre vækstpotentiale. Men man kan isolere sådan nogle stamceller og dyrke dem til en vis grad. Problemet med dem, det er, at jo nemmere de er at dyrke, jo mere primitive de er, jo større er risikoen, for de er så primitive, så de faktisk vil kunne lave noget svulstdannelse. Ikke egentlig kræft, men en form for svulstdannelse. Så det vil sige, at man skal have noget meget, meget kontrolleret materiale, og det der hele begrænsningen, det er, at de her celler ligger normalt lejret nogle steder, hvor de er ekstremt vanskelige at få fat i, og de har et ret dårligt vækstpotentiale i forhold til, at man skal bruge mange af dem. På et tidspunkt, så kan de ikke dele sig mere, og så står man måske der og siger, at man har måske nogle millioner celler, men man skulle bruge 10 eller 100 gange flere, end man kan få. Og det er det, der er en af de meget vigtige praktiske begrænsninger ved de her celler. Så det er den ene ting i det, der er få af dem. Det andet, det er det etiske aspekt i, hvor etisk er det at skulle bruge abortmateriale for at fremstille sådan nogle celler. En tredje ting, det er, at hvis det er abortmateriale, man bruger, så er det fremmed for den enkelte. Det vil sige, at man skal immundæmpe for at undgå, at det bliver afstødt. Så der er mange problemer i det. Men man får i princippet cellerne enten fra umodent nervevæv fra abortvæv, eller hvis man har med mus og rotter at gøre, så kan man slå den ene rotte ihjel, fange cellerne, dyrke dem op og sprøjte dem ind i naborotten. Men det kan man jo gode grunde ikke hos mennesker. Forstod jeg rigtigt før, at hvad det hedder, at først behandling, der går man ud, hvis man bruger en form for kemoterapi i behandling for multisklerose? Ja, der findes nogle, altså man kan sige, kemoterapi bruger vi til at behandle kræft, og det er der, vi bruger betegnelsen kemoterapi. Men kræftmidler
har den virkning, at det er gift for celler. Og det er særligt gift for meget aktive celler, og der er immunsystemets celler meget aktive. Og der findes meget af det medicin, som bruges til kræftbehandling, som i små doser har dæmpende effekt på immunsystemet. Og nogle af de meget milde former, det er noget af det, som man sagtens kan gå og tage i overvis med en meget, meget lille risiko. Og andet af det har en betydelig kraftigere immundæmpende effekt, betydelig kraftigere effekt på knoglemarven, og giver også en betydelig større risiko for alvorlige bivirkninger. Men det er medicin, som kan bruges til kræftbehandling, men som også med mere kontrolleret brug, meget mindre doser, har immundæmpende effekter, som kan have gavnlige effekter ved sklerose. Det er ikke alt kræftmedicin, der kan bruges til sklerose, men der findes et par præparater, som faktisk bruges til det. Og der findes noget, som er for mildt til rigtigt at kunne bruges til kræftbehandling, som vi kan bruge til sklerosebehandling og leddegigt og forskellige andre ting. Vi siger, at andet er også pesidin i behandling for sklerose. Hvad siger du? Pesidin, det bruger man også. Det er det, der nedbryder, hvad kan man sige, immunforsvaret for at gøre infektion ned, og det vil sige, at det senere han giver indvirkninger i tilfælde, at man skal have transfusioner, eller man skal have ild eller tilsvarende antibiotika og sådan noget. Jo, altså det er jo det er et af problemerne, når man giver immundæmpende medicin, at man øger risikoen for at få infektioner. Og det er også derfor, man hele tiden, når man giver alle former for immundæmpende medicin, hele tiden må balancere, om man giver en alvorlig risiko for den type bivirkning, eller om det er en risiko, der er acceptabel i forhold til den effekt, man har på sygdommen. Med Tysabri har man for eksempel sagt, at risikoen er acceptabel i en periode, hvor der er en meget lille risiko, men hos nogle mennesker, der kan vi sige, at risikoen er så stor, så der bør man nok ikke bruge det. Hos andre kan man sige, at der er risikoen minimal, der kan vi godt tillade os at bruge det. Det kan vi forudsige ud fra blodprøver, der siger, at man har bestemte virus i kroppen. Og der er meget af det her immunbehandling, hvor det sådan mere eller mindre generelt er sådan, at man altid evaluerer, hvordan påvirker det immunsystemet, giver det en immundæmpning, som giver risiko for infektioner, og i de behandlingsforsøg, man laver, holder man altid øje med specielt visse former for sladderinfektioner, for eksempel sådan noget som helvedesild. Det er en rigtig god sladderhank om, at hvis der er en høj forekomst af det, så er det en sladderhank om, at så er det et middel, som påvirker immunsystemet og giver øget infektionsrisiko. Ja, efter det, du har forklaret, så kan jeg se, at jeg har aldrig en mulighed for at få stamcellebehandling, for du sagde, man skal ikke have haft det længere end i 10 år. Ja. Nej, jeg sagde, at hvis man skal være med i vores behandlingsforsøg, det der starter nu her, så er de centralt fastsatte kriterier for, hvem der kan være med, at så skal man have haft det i mindst 2 og højst 10 år. Og en hel masse andre ting. Men det betyder jo ikke, at vi, hvis det nu viser sig at være en fantastisk behandling, ikke hurtigt kan gå videre og få udvidet og set, hvad er mulighederne? Kan det virke ved primær progressiv? Kan det virke ved sekundær progressiv? Hvad er den rigtige dosis? Så det er sådan den første føler på der, hvor vi tror, det vil være aller nemmest at påvise en effekt. Fordi hvis vi overhovedet ikke kan påvise en effekt, hvis det er fuldstændig ligegyldigt, om vi giver stamceller i det her studie, så kan man sige, så er det op ad bakke. Så er det ikke så godt, som man kunne håbe. Det betyder ikke, at man så vil kunne finde andre måder at give dem på, hvor det alligevel kan virke. Men så skal man altså virkelig i gang med at finde ud af, hvorfor var det så, at de ikke kunne virke. Og så kan det blive rigtig svært. Hvis omvendt det viser sig, at der er en fornuftig effekt i det her studie, så har vi et udgangspunkt, der kan sige, at det virker i hvert fald. Og så kan man altid gå derfra og sige, okay, hvad kan man så forestille? Så kan man prøve at give mere, man kan prøve at give mindre, man kan prøve at give det til nogle andre, og se, om det også har effekt der. Men man er nødt til at starte et eller andet sted. Og der starter man typisk med det, der er nemmest, nemlig tidlig sygdom med attacker. Fordi der ved vi, at vi har nogle ting, som er nemmere at påvirke. Man kunne også starte et andet sted, men det ville bare blive meget sværere. Tak. Det er en god forklaring, så vil jeg sige, at jeg har stadigvæk håb. Du har stadigvæk håb, bestemt. Men der er altid håb. Jamen i forlængelse af det, har jeg nogen formodning om, hvis og hvis det er godt, at det der, om det er bedst at tage fra personen selv, der skal have behandling, eller som du siger, det der abortmateriale eller noget. Fordi man har også hørt folk så ud i verden, der får også brugt nogle bedre til, i stedet for. Altså, har jeg nogen formodning om det? Det må være det, der skal ting der. Altså, det er jo det er helt klart sådan, at hvis man får sine egne celler igen, så ryger man ud af en masse problemer. Man skal ikke have immundæmpende medicin, fordi der er ikke noget problem med, at immunsystemet kan genkende dem og afstøde dem. Og hvis det her virker, så er det en
så vil det klart være bedst, hvis man kan bruge personens egne celler. Og det var godt, du lige nævnte det her med folk, der tager ud i verden og får stamcellebehandlinger. Fordi der må man sige, det er noget, hvor man må sige, det folk får der, det er meget, meget svært at forestille sig, at det er noget, der kunne have nogen gavnlig effekt. Fordi det er jo altså ikke noget, hvor man under rene forhold tager og formerer de knoglemarvsceller op, man eventuelt tager ud, til noget, der har en chance for at bruge. Det tager mange, mange uger, og det er en vanvittig avanceret proces. Jeg har altså ikke hørt om nogen, der er taget ud og fået stamceller, hvor de er kommet. Den ene måned har fået taget en knoglemarv ud, og så får de at vide, at de skal komme tilbage 6 eller 8 uger efter og få det, som er en dosis, som man kunne tro virker. Det der med at tage en knoglemarvsprøve og sprøjte den ind i blodet igen, det er for mig at se ikke andet end svindel og humbug. Det har ikke en chance for at virke, det har aldrig virket hos mus, og det tror jeg ikke på, at det virker hos mennesker. Så er der nogle steder i verden, hvor man kan tage ud og få forskellige materiale fra fostre og ting og sager, og der har vi to problemer. Det ene problem, det er, at der er set tilfælde, hvor det væv, man har sprøjtet ind, er begyndt at vokse til noget knudedannelse. Det er heldigvis meget, meget sjældent, det sker, men det er set. Det er ikke kræft, men det er noget, som er lige så vanskeligt at behandle, og det er en forfærdelig situation at komme i, hvis man skulle komme i det. Jeg vil lige tillægge til det også, at der er mange, der nu vælger at få taget f.eks. stamceller fra et nyfødt barn, og gemmer det fra navnsdreng, og få det frosset ned, og så kan man jo senere bruge det. Altså, er der nogen idé i det? Ved man, ved I noget om det? Så det kan jo lyde som en god idé, men hvis man kan tage det fra altså hvis det er din egen stamceller til din egen knoglemarv, det er jo knoglemarvstamceller, der cirkulerer hos børnene. Det er ikke stamceller, der kan blive til andet end blodceller. De er smadret gode til at blive til blodceller, men de blodceller kan man også mobilisere fra personen. Man kunne forestille sig nogle leukemier, hvor det ville være smadret godt at have sin egen stamceller liggende i fryseren. Men udover nogle enkle leukemier, hvor det vil være smadret godt at have sin egen stamceller liggende i fryseren, så er det ikke noget, hvor vi tænker, at det er noget, der vil være en fordel, hvad angår sklerosebehandling. Fordi de stamceller, vi går efter, har nogle helt andre egenskaber. Og hvis vi vil lave det her nummer med at give blodknoglemarvs stamceller, så kan vi sagtens lave dem. Der har vi ikke brug for folks egne navlestrengs stamceller. Man kan sagtens lave det på anden vis, uden problemer. Så det er ikke nødvendigt. Det kan godt være, at der på et eller andet tidspunkt kunne komme nogle muligheder, men det kan også være, at udviklingen løber fra det, og at det slet ikke skal bruges til noget. Ja, jeg tænker på, at jeg er nu 61 år, og så tænker jeg, om der stadigvæk er mulighed for, at jeg kan få stamcelle, når jeg nu er blevet 61, eller er jeg blevet for gammel? Lige præcis til de behandlingsforsøg, vi har i gang i øjeblikket, der kan jeg ikke huske, hvad aldersgrænsen er for hvor gammel man må være. Men grænsen for, at man må have sklerose i 10 år, kunne jeg forestille mig, den er måske ved at være overskredet i hvert fald. Men det vi taler om et enkelt forsøg. Hvad der sker i fremtiden, hvad der kommer af andre forsøg, hvad der måtte blive af behandling, det kan vi ikke sige noget om. Det kan sagtens være, hvis det her viser sig at være fantastisk. Det skal man altid passe på, at man siger, at ting kan blive fantastisk, men det kan ting jo en gang imellem blive. Så kan det da godt være, at man kan give det til rigtig mange mennesker, hvor vi umiddelbart vil sige, at det er ikke noget, man skal sætte næsen op efter, men derfor kan det da godt være, at der vil komme nogle ting om 5 eller 10 år, men det er ikke noget, der kommer hverken i år eller næste år. Det er det simpelthen for tidligt, til at vi kan gå ud og sige, at det er med de korte horisonter. Men det er noget, hvor man forsker kun i ting, hvor man har et håb om, at det faktisk vil kunne vise sig at være gavnligt. Og nogle gange bliver vi skuffet, og andre gange bliver vi overrasket over, hvor gode tingene er. Der er nogle af de præparater, man har fået til ataksisk sklerose, som har været bedre, end man havde forventet. Og der er andre ting, hvor man er blevet frygtelig skuffet. Så det er kun tiden, der kan vise det. Tak for det her. Ja. Man kan godt komme udefra. Man kan kontakte klinikken, men altså man kan sige, at der er hovedkriterierne, det er sklerose mellem 2 og 10 år, attakvis sygdom og attak inden for det seneste år. Hvis man opfylder de kriterier, så vil man i princippet kunne blive vurderet med henblik på deltagelse i det. Og vi leder efter folk, der gerne vil være med. Så opfylder man de kriterier, så er man velkommen til at henvende sig. Hvis man ikke opfylder dem,
kan man da godt henvende sig, men man kan ikke snakke Morten til at få lov til at, til at være med i. Det kan man ikke, fordi vi kan ikke tage folk med, som ikke opfylder kriterierne, fordi vi kan ikke bruge det til noget. Vi kan ikke bruge det i de færdige analyser. Så vi er nødt til at være meget, meget strikte på hvem vi tager med. Det er Morten Blinkenberg, der står for det. Ja. Mange tak for dit spændende foredrag, Finn. Jeg ved ikke, om nogen af jer havde forventet, at Finn ville komme med løsningen på alle sklerose. Vi havde måske lidt håb alle sammen. Og jeg vil også sige, at håbet det er helt slukket. Der er stadig muligheder. Det kan være, at vi skal lave en aftale med Finn, om han kommer igen i 5 eller 10 år. Så har han måske alle løsningerne på alle de der ting, der er stadig uvidst.